Ik heb een tunnel kørt frem. Skal vi se ham i en overraskende venlig rolle, hjælpe Skibby måske? Eller Capio, kan det også være. Ja, det er virkelig svært at rive sig løs, når farten er så høj, som lovet mig holde sikre i øjeblikket. Og det er lige præcis hensigten. Og det er Capio fremme. Det er en Capio, den forreste af TVM-folkene. Kører med nummer 122. Og den røde lige hjem. Og lige efter ham er det Tønnisse med det lange hår. Hamburger var over til højre. Og helt nede bagved, eller midt i, var Skibby. Ser vi igen en betjent, der gør opmærksom på en helle midt i vejen. Med sit gule skilt. Lance Armstrong i VM-trøjen, den hvide med striben på tværs. Regnbuestriben også helt fremme lige i venstre side af feltet. Og så begynder også Telekoms ryttere at komme frem. Fire mand. De har Ludvig at bære på. Der er meget stor uro lige nu. Også herinde i området. Stor spænding. 5 kilometer igen. Nu kører de faktisk ind i Armentières, som ligger ved floden Lys. Nær ved den belgiske grænse er det. Løbet af traditionen. Tro startede i kanten af Frankrig, udkanten af Frankrig. Denne gang nordpå. Charlie Mottet forrest. Mulders, Van Poppel, Besson. I et udbrud over 55 km, blev altså hentet 9 km før mål. Og nu der vil jeg foregå en flot iscenesættelse til massespurt. Styret er nu ved mig holdet. Vilfred Nielsens hold. Nielsen her i 5. position. Og nu er det næsten et gadeløb hele vejen ind til mål. 4 km igen. Og virkelig 4 km holdløb her fra Nukkevej. Det er virkelig flot at se en rytter som Mottet, en stor rytter som Mottet, gøre sin del af arbejdet i tilrettelæggelsen af spurten for Nielsen. Men den er så flot tilrettelagt, at det kan meget vel gå hen og være en, som har profiteret af dette arbejde, som Abdou Diabrov, der altid er meget snu i den måde, han lægger sig på, som sikkert kommer frem i aller sidste øjeblik. Vi ser, at han har folk liggende fremme sammen med Telekom. Men det var meget konsekvent, det de gjorde. Beslutsomt, det nu var meget, de gjorde. Først førte Gandmandskabet lang tid sørget for, at de blev indhentet, de tre udbrydere. Og så satte de sig i front, og der er de været siden, Nukkevej. Og næsten allerede en lang spurt over flere kilometer. Ja, det er jo meget flot kørsel. Vildt tempo, faktisk. Rundt i svingene. Med de farlige kanter på rækværket. Farlige fødder. Nogle steder stritter ud på vejen. Ja, det er faktisk alt for farligt. Uforsvarligt. Og det er en af de mange kirkegårde i området fra 1. og 2. verdenskrig. Endnu har nu ved mig føringen.
de sidste to mand, som han ikke har slidt helt op endnu ned i listen. De andre er faldet tilbage allerede. Der er noget meget flot med sådan en så lang, lang opskruet spur som denne her. Sidste 2 kilometer. Nielsen i tredje position med Armstrong lige efter sig. 3 telekomryttere er kommet frem. Så også lige i ryggen af Chalabert. Se, hvilken ekvilibrisme det kræver at komme rundt der i den høje fart. Og her ser vi førerne helt ud til højre. Dem, som Lars Mikkelsen kørte ind i og var ude for sig voldsomhedstyret i Norge ved VM. Nielsen i den belgiske mestertrøje. Og så er han kun én mand tilbage til at køre for sig derfremme. Ja, nu skal han selv overtage det. Sidste kilometer. Ludvig er hans værste konkurrent. Lige nu det kommer Abdul Jabbarov på venstre side i gul, side om side med Chalabert. Det er næsten uoverskuelig situation mellem de sprintere. Hvordan de skal komme yderligere frem i positionen, kan man næsten ikke begribe, før man ser det. Telekom har overtaget teten. 3 mand. Ludvig i 3. position. Nielsen i 5. sidste kilometer. Og så kigger den holdkammerat, der kører, der har hjulet foran Nielsen. Derude er han med. Så kører han frem, og Nielsen holder hans hjul. Og så kommer Abdul Jabbarov. Abdul Jabbarov i gul med gul ryg i 3. position nu. Der kommer Abdul Jabbarov ude til højre. Og Nielsen til venstre. I høj jagt, de skal ned igennem en kurve 200 meter igen. Et par ryner sprinter opgør. Abdul Jabbarov forrest nu. Og styrt! Rigtig styrt! Netop på en af førerne. Abdul Jabbarov vinder foran Olaf Ludvig. Med 7-8-9 ryttere bliver fældet. Er netop de fører, vi talte om på skiltene. Chalabert er styrte. Det er hyggeligt styrt. Jeg tror også, den er lige sådan høj. Puh, man bliver helt chokeret. Så de ting sker. TVM, Peter Meiner sidder nede på, eller ligger ned på vejen her. Men så ikke så medtaget ud, heldigvis. Bo Hamburger er inde over stregen her. Bjarne Riis kommer ind. Heldigvis ikke involveret. Men igen så vi, endnu en gang så vi, hvor farlige disse massespurter er. Lad os se det her igen. Nielsen til højre. Og der ryger han. Altså, man rammer noget på vejen, der står ude på vejen. Så virker det. Var det en person? Man må jo også sige, at Abdul Jabbarov ikke var helt uden skyld i det, der sker. Ja, han er kendt for at køre meget hårdt. Men ligger forholdsvis lige her. Her trækker han sig ud. Og Nielsen ind i en betjent. Der til synligheden stod og fotograferede. Fuldstændig uhørt. En frygtelig situation, faktisk. Skandale. Og der er stadig masser af fotografer, som vi ser her. Og her betjenten. Som også må have fået en alvorlig medfart.
De kommer med 60-65 km i timen. Og her får vi nu Johan Capio fra TVM. Han går ind over stregen. Her vi ser styrtet endnu en gang. Wilfred Nielsen direkte ind i betjenten. Og se, Abu Djabadov slipper lige nøjagtigt ud af på alt tingene. Og her bagved, det var vores monitor, der kom Michel Famot, der skælder ud, slår med arme og ben, da han ser det på billedet her på fjernsynet. Ah, det er en helt uacceptabel situation, den betjent. En stor fejl, han står der. Og det er rigtigt, der er en af betjentene, som er med i afviklingen her, som har haft til opgave at filme for politiet, men det er jo helt absurd, at han står der. Ja, inde på kørebanen. Men jeg tror, vi har fået alle op. Undtagen betjenten, og så er jeg bange for, at det er Charlabert. Her er cyklen. Nielsens cykel. Nu kommer Johan Musso. Og en rytter fra Lambrød-mandskabet går ind over stregen. Og klappes i mål. Men det er tydeligt, det er Skiby har været udsat for nogle gange, det er styrt som det her. Men jeg må sige, det er nogle hårde drenge, rytterne. Ja. På benene igen, og i mål. Og i morgen er det klar på cyklerne. Det var Gonchenko fra Lambre, der også har været involveret. Men det er svært for os at se, hvad der sker nede ved ambulancen. Se, jeg tror, det er Charlabert ind til venstre. Det er Charlabert, der ryger foran til holdet. Simpelthen ja. Flyver rundt i luften, lander direkte på nakken. Ja, det er det. Han fik simpelthen en lufttur op over Nielsen. Det er Charlabert ude til venstre i den lilla trøje. Der bliver han presset ud. Der er Abdu Djabadov. Og se cyklen, der rører helt på tværs af vejen. En frygtelig fejl. Og endnu en rytter er kommet på benene fra ZG-mandskabet. Den rytter, der kørte lige efter Charlabert, eller på siden af Charlabert, kommer gående i mål. Og hårdt forslået kommer de ind, og det er endda en rytter, der i forvejen har godt med syninger i ansigtet, formentlig fra et andet styrt. Og det var Fontanelli fra ZG-mandskabet, der var involveret. Og her ser du resultatet af etappen. Altså Abdu Djabarov vinder, og han skal have den grønne trøje, grønne pointtrøje. Mens Chris Bortmann beholder den gule førertrøje. Jeg ser også Capio bag ved Charlabert glide ind i den farlige bane, hvor... Ja, de ryger simpelthen lige fælden. Ja. Det er fuldstændig tåbeligt. For den anden betjent springer over rækværket som en tyrefægtning. En tyrefægter springer over. Og der er en anden vinkel på det, som vi ser for første gang her. Der. Thank you.
Det burde det være almindelig, banal kendskab, at sprinterne de udnytter hele vejbanen. Det gør de altid. De kører altid helt ud til kanten. Derfor har man også set styrt i ind mod barrieren gang på gang. Stille en mand der, det er en virkelig alvorlig arrangørfejl. Og mens vi ser Abdus Jabadov her på podiet, så blev Chalabert kørt væk i ambulance. Ærgerligt for løbet, ærgerligt for Chalabert selvfølgelig. Men her Abdus Jabadov, som vandt samtlige tre spurter i dag. Jean-Marie Leblanc er på scenen med tårer i øjnene. Skuffet. Dybt skuffet. Løbsdirektør. Over det tragiske uheld for Chalabert. Og for løbet. Og der kører der virkelig vedløb. Og her på Côte de Lavet vil Christina rytter på linevej, ikke? Ja, det kunne det. Men han får selskab nu, Varing. Og der er den gule trøje. Der var også gul foran, men det kan vel ikke være Borgmann, der laver det her. Jeg kan næsten ikke tro det. Jeg tror, det var en politirytter. Ja, ZG Mobili. Ja, det er det med de flere gule trøjer. To hold har gule trøjer. Og føreren af løbet har gule trøjer. Ja, accelerationen har ikke rigtig givet hul. Der er et lille, men næppe noget, der er anvendeligt. Alligevel lidt spredning. Kan det være den store Girotto, der er afsted? Det er lige nøjagtigt, hvad det er. Girotto, der tidligere er etapevinder i Tour de France. Det var efter et godt forarbejde fra en af hans holdkammerater, som havde gav takten anden der. Og så bliver han indhentet, farten går ned i øjeblikket, og Girotto lå klar til at stikke. Så det ser ikke dårligt ud, det han laver. Der er etappesejr både i 88 og i 90, 90 i Genève. Og sidste år, på sidste bjergetappe, var han med hjem sammen med Capuzzi. Capuzzi, der vandt spurten. Men han kan det der med at holde dem væk, Giorto. Ja. Og han har så meget erfaring, han havde udset sig denne her nummer, og iscenesat det ret godt lige efter bogen. Thank you.
Men i samlede stilling er han mere end et minut efter Bortmann, så han er næppe nogen trussel for den gule førertrøje. Det vil sige, det er han ikke. Han kan ikke tage et minut her. Og holdmæssigt må man nok anse Selke Mobili for at være en del sværere end Ganhoffet. Ja, Giorgio, det meste af hans karriere, han er jo efterhånden en af feltets ældre ryttere, har jo været som hjælperytter for blandt andet Capuzzi. Og det er først her nu, at han og Perini har fået et hold sat sammen, som er lavet efter deres model og efter deres styrke. Et ret beskedent hold, men altså Girotto får der mulighed for at godt kørende til at vise sig en gang imellem i en aktiv rolle, synlig. Men to mand på vej op efter Girotto. Girotto, som virkelig er medbragt, har brugt mange kræfter, og det er en polterytter, den ene. Til VM. Det er Skibby. Jesper Skibby. Jesper Skibby fremme. I trio med Girotto. Og de har fået et pænt hul. Ja, Skibby, lad nu ved med at kigge for meget på de andre. Koncentrer dig om din egen mulighed og kør. Og når vi siger det sådan, så er det fordi Skibby så mange gange selv har sagt, hvorfor kørte jeg dog ikke bare? Og lad være med at lade mig irritere af, hvad de andre foretager sig. Ja, det er det. 4 km hjem. Jesper Skibby. De fører trio, men de jagtes af en lille klump på 6-7 andre ryttere. Girotto. Og så er det Perron forrest. Perron, der kørte så god en prolog. Og så skal de ud. Og Skibby har virkelig gode muligheder, hvis han kommer hjem med det her to. Og det ser ud som om de ører. Ja, det ser rigtig godt ud. Kig fremad. Ja, skal. Ja, kig fremad. Det er en af dem der i. Han er jo udmærket selskab der. Og han kan klare dem begge to i en spurt. 3 kilometer. Og vi skal lige sige, Perron, han har 34 sekunder til Bortmann. Altså den bedste stille af de der Skibby skælder ud igen. Og så endelig ned til havet her. Armstrong var der. Og det er Pansektor, der kørte der. Deltagelse fra Carrera. Og situationen pludselig ændrer. Jeg pludselig forsøger at komme væk alene. Han er en overraskningsundes mand, den lille Capuzzi. 2 kilometer. Fortsat Capuzzi. De kommer ind på skibet, eller hvor på Capuzzi igen. Og færre feltet lige bagved, så der er igen lagt op til en ny massespurt. Skibet forsøger igen. Ej, han kigger tilbage for meget. Alt for meget. Så der er alt for travlt med de andre. Ja, alt for travlt. Så nu er det sket, der er bange for. Nu er det sprinterne, der overtager. Han lød sig fuldstændig spise her af feltet. Jesper Skibby. Total resignation.
her hvor det nærmer sig. Jeg går ind på den sidste kilometer. Og for anden dag i træk skal vi have en ny massespurt. Og lad os håbe, den ender bedre end i går. Telekom prøver at køre Ludvig på plads. Og så vil vi også se Abdul Jabbarov komme frem. Og er det skibet ude til højre igen, eller Capio? Men det er i hvert fald Telekom, der styrer feltet. Meget uroligt felt. 3-4 position i grønt. Abdul Jabbarov. Gode trøjer også med fremme. Kortmann. Så det ligger til Lutfand. Poppel kommer frem i den prikkede trøje. Så ser vi, hvordan de holder op med at køre Telekom-rytterne. Og der kommer Abdul Jabbarov. Abdul Jabbarov. Men Ludvig. Ludvig kommer for os ind. Jeg tror, det bliver Ludvig. Abdul Jabbarov forrer sig. Og det bliver Van Poppel. Van Poppel. Så vinderagtig Ludvig på stregen. Men Abdul Jabbarov. Ja, han hang. Og skældte ud. Det så meget farligt ud i den situation. Han næsten stoppede op midt i spurten. Men Van Poppel sikrer sig sejren. Puha, det gik godt. Lad os følge det her igen. Se der prøver han sig, Abdul Jabbarov. Og her kommer Van Poppel og slår Ludvig Lina-agtigt på selve målstregen. Van Poppel, der kørte aktivt til det sidste, var alene ude med Kesa. Klarer den Lina-agtigt her på millimeter. En flot sejr. Ja, det er jo. Det er usædvanligt at se Bjerg, den der har bjergtrøjen, vinde en spurt. Men Van Poppel er en af, som vi var inde på i går, en af de største sprinter i Tour de France gennem de sidste 10 år, med mange, mange etappesejre, både i Tour de France, Giro d'Italia og Vuelta a España, Spanien rundt. Og han er en af de ældste sprinter, men han har fået sin anden luft nu her. Helt tydeligt, han er i topform. Abdul Jabbarov virkelig er vred over. Men der ser vi virkelig sprint til stregen. Jean-Paul Van Poppel, også etapevinder for et par år siden, og en af de virkelig store sprintere i feltet med 8. Så her er Bortmann. Har vendt lige her. Den gule trøje. Chris Bortmann. Nej, han bliver hentet her. Han er på vej igen. Men han har problemer med sin cykel til Sydlandet. Og der har været en del ballade om, hvorvidt han skulle køre på den her cykel. På grund af sponsoren Lotus simpelthen. Ja, de har åbenbart fået ret. Fordi han kører på den som den eneste af holdet, så vidt vi kan se. Jo, han er den eneste. Ja. Det er åbenbart en kontraktlig forpligtelse for Greg LeMond, den mere erfarne, var absolut imod det. Ja, vi så, han fik en hånd her. Han blev skubbet, Chris Bortmann. Men det er åbenbart styret, der er problemer med. Ja, også han er ved at sprænge sin gruppe her. Ja, hvor mange er vi? Og det er virkelig heller ikke guf for Capucci, det her. Han hader simpelthen sådan noget som holdkørsel. Det er noget, der skal overstås.
Og ZG Mobili på vej ind. Girotto, Perini. Se store Girotto ude til højre nu. Og en udmærket tid for ZG. Og her efter 53,5 km. Men der er ingen af de store hold placeret. Men Capucci vil yderligere sætte tid til i dag. Marino Alonso ligger bagerst, også en af temporytterne på det her hold. Og det bliver 1.11. Vi er altså 2 sekunder til Lambert på de sidste 12 km. Sidste 5 minutter på denne tidskørsel, med mindre man går fuldstændig i stå og kommer helt ud på tidsskemaet. Og her så vi en rytter, der var i vanskelighed. Det var Craig LeMond. Det må have været noget med hans gear. Det så i hvert fald helt besynderligt ud, og han kommer op igen. Ernesto. Og den store lysemand i midten er hollænderen Erwin Nebor. Og her så vi 2 polsiryttere, der var sat fra bundegruppen, og yderligere en, 2 her. Ej, det var de forreste, det er sprængt, det er forfra, det er simpelthen Bunjo her, der springer det. Og igen Banesto. De holdt en kvintet samlet, og kommer ind i en glimrende tid, næstbedste tid indtil nu. 41 sekunder efter Lampre. Ja, Ugrumov fremme for os her, regnes for, nej, 3. position nu, regnes for at være den stærkeste på holdet i øjeblikket. Og skal vise altså efter 45,5 km, 5. bedste hold, 1.13 efter GBMG. Og Ugrumov som bedste sidder i rytter, han er 35 sekunder efter. Så vi kan vist også allerede nu konstatere, ingen trøje til ham i dag. Fortsat Bortmann, der leverer det største stykke arbejde hos Gann. Ja, det må man sige. Han har virkelig, han kører, kæmper for sin gule trøje. Hatten af for det, så en debutant i Tour de France, kørt meget flot. Banesto, 3. bedste tid efter 53,5 km. Og de bliver altså slået af Rolf Sørensen og Musso. Og taget på 18 sekunder til Rolf Sørensen. Så de altså kørt 4 sekunder ind på det sidste 12 km. Og det er næsten synd for Bortmann. Der var ellers lavet store velkomstkomiteer, så han skulle komme hjem som en anden Richard Løvehjerte fra kontinentet. Det er Castorama. Og mange steder i Sydengland, på kro og popper, der står der skilte udenfor, hvor det så skifter hver dag. Nu 2 dage til Tour de France kommer. 1 dag. Og sådan har det været en måned. Så er LeMond i vanskeligheder. Og det fortæller os også, at vi ikke får et stort overraskende comeback fra ham i år. Onze på vej ind. 5 mand med Sylle.
fra Brøkking. Men vi kan se langt efter Bold Sørensen og Musø. To minutter. Det er Castorama. Ja, lige pludselig bliver det så meget vigtigt, at Greg LeMond ikke blev distanceret før. Nu er de nede på de fem mand, de skal være. Er nede, sagde du ikke? Det er et mærkeligt billede. Så igen på viften på grund af den kraftige vind. Og her klitterne ved Calais. Stilling efter 53,5 km. Se 35 sekunder af rumminger efter. Det er mere velsmurt ud. Men trøjen er Johan Musaus. Men rumminger gør sit. Og kan være fuldt tilfreds med den indsats her. Fjerdeplads og tab på 42 sekunder. Drejer ikke, så vil han vælte. Og mister mindst muligt ved situationen. Smagte tid, Castorama får. Virkelig overraskende godt resultat. Ja, det var 44 sekunder efter ved 53,5 km. Og det vil sige, at de på de sidste 12 har trådt virkelig igennem. Kun 27 sekunder. Det betyder, at de har hentet 14 på de sidste 12 km. Ja, vi så, hvor lojalen Rolf Sørensen kørte fra Musøv. Virkelig trådt igennem, og lad os håbe, det samarbejde kan fortsætte, så der også kan blive noget til Rolf Sørensen, etappesejr for eksempel. Ja, det kan jo vise sig at være en kæmpe fordel for Rolf Sørensen i det lange løb, hvis han pludselig kan længere hen i løbet viser sig at være bedre kørende eller mere heldig i bestemte situationer end Musso. Det er jo bare det, der skal til. Skal have hjælp til en etappesejr for eksempel. Ja. Sportmand. Det har fortsat næsten sit eget løb, som du sagde. Ja, jeg synes virkelig, man må tage hatten af for hans indsats i dag. Og tænke sig, 57 sekunder kan han ikke hente på de sidste 12 km. Det er umuligt. Mandskabet sprængt og nedgjort sig ned til en kvintet. Sportmands kamp for den gule trøje for at bevare den ind til England forgæves. Ja.
hastighed bliver det altså belgierne, der får den. Det bliver Johan Musso. Men Fortmann giver alt, hvad han har, lige til det sidste. Men her ser vi kendsgerningen. Han havde 23 sekunder at give af til Musso. Og det bliver 1 minut og 17. Han lægges ned til Eurotunnelen. Så altså kendskærningen, GBMG i sejr foran Motorola, Banesto, Castorama og MyPire Class. Et flot resultat for GBMG. Fik noget ud af den hårde kørsel, fik noget ud af den indsats, Musso i gult og Rolf Sørensen på en tredje plads. Ja, 19 sekunder til en holdkammerat. Det ser jo lunt og godt ud for Rolf. Der er mange muligheder i det. Og med det hold, der er der også meget holdbarhed i det, tror jeg. Lykke til ham. Det er let at se ham. Han har sort hat, hvor de andre har hvid hat. Og de kan høre mere til ham i aften i rundt i Frankrig, rundt om Frankrig. Rolf Sørensen med blomsterne. Ja, der kan han godt lide at stå. Det lover godt for fremover i løbet. Her er han. Rolf Sørensen, Cassani og Johan Musso, som vi skal se om et øjeblik, får trukket den gule trøje over skuldrene. Johan Musso, belgieren, der vandt Amstel Gold Race i foråret. Og sidste års vinder af Flanderen Rundt, nu den førende rytter i den 81. udgave af Tour de France. Og med Johan Musso i billedet, siger Jørgen Mader og Jørgen Leth tak her fra Calais og på genhør i morgen fra England. Men her er der glæde. Francisco Capello vinder af etappen, den første etape i 20 år i det sydengelske fra Dover til Brighton. 204 kilometer, hvoraf han kørte de 180 næsten i triumf, kan man sige. I hvert fald her, Francisco Capello vinder af fjerde etape i det 81. Tour de France. Og her forfølgerne, Vansella, og allerede dernede kommer feltet. Så det kan være, at det også trøjen ryger for Vansella, eller skal hvad han kan for at få den fra Musso. Sjældent at se to holdkammerater i så intens kamp. Mangian bliver nummer to. Vansella. Så er det sekunder, det handler om. Få sekunder endda. Og Fortmann kommer ind. Flot. Og jeg tror lige nøjagtigt, at Musso beholder trøjen. Det er lige på sekundet simpelthen. Her vinderen, dagens vinder, Francisco Capello. Og vinder af fjerde etape i Tour de France blev altså spanieren Francisco Capello. Mangian, Frankrig 2'er, Vansella fra Italien 3'er, Bortmann 4'er og Sagna nummer 5. Og i den samlede stilling betød det rent faktisk, at ham her, Flavio Vansella fra Italien, overtog den gule førertrøje for Johan Musso fra Belgien. Mikkel Andrein på tredjepladsen, og herligt med Rolf Sørensen, stadig blandt de fem bedste. Og uden for skiltet kan jeg fortælle, at nummer fem i øjeblikket er Lance Armstrong, verdensmesteren fra UAE. Det er lige frem, der bliver forceret simpelthen for at forhindre, at der sker nogen enkeltmandsudbrud.
5 kilometer. Og det er da i hvert fald en flot iscenesættelse af Abdo og Bunyo. Her er de karakteristiske badehuse. Og nu går det ind mod krigshavnen i Portsmouth. Men ingen tegn på krig. Alle er afvæbnet af politi. Telekom begynder at komme frem her med to mand. Det vil sige, at Ludvig har samlet handsken op ved at udfordre Abdo Djabadov. Fire kilometer. Og så Motorola fremme. Og Armstrong her. Telekom kører virkelig det tunge skør til stilling nu. Igen russeren Avtsjakov, der trækker. Og hos Telekom er det kummer, Mario Kummer her forrest. Christian Hinn, Bolts. Og her Indorein. Med Varenk på hjul. Ja, indimellem overrasker han. Meget flot måde, han kører op her hos sprinterholdene for at markere sin tilstedeværelse. I 90 fra Festina var det Colotti. Det er Motorola ude til højre. Armstrong bliver trukket frem. Med TVM-rytter på hjul. Colotti, Skiby. Så er der virkelig trængsel blandt sprinterne, som har lavet positioner for deres bedste folk. Og så angreb fra Lotto. Lotto, der i forvejen har den prikket bjergetrøje, men det bliver ikke noget. Der bliver ikke plads til at komme fri. Og det sørger Avtsjakov for. Og alligevel et lille hul. Ja, så slår han ud, så må andre til. Og det er TVM, der får os nu med Motorola i 4. position, 3. og 4. position. Det er Herman Frison, der har kørt. Men Armstrong vil virkelig noget fremme. Han er i fjerde position nu, kører frem, kører ud til venstre i den hvide trøje. To TVM-ryttere. En tredje kommer op. Og det er primært det Skiby, det Cabio. Og vi så også Perini igen fremme. Men for TVM-mandskabet er det Cabio og Skiby, der kan være tale om. Spørgsmålet er så, om Skiby skal aflevere Capio i et spurt, som han plejer. Og her er nyt. Hårdt angreb, der trækker feltet op. Det er igen ZG Mobili. Perinis mandskab. Det er Rottos mandskab. Og så er det Telekom. Med fire mand. Helt fremme. Kun en markant Uno-rytter blander sig.
Ludvig er i 4. position med den karakteristiske sølvfarvede hjelm, som han har. Man kender ham fra de andre telekomrutter på. Men Abdujabarov ikke synlig. Lige nu han ligger nok, jo, lige deroppe til højre i bunden af billedet bagved CVM-rytterne. Og ind mod den sidste kilometer. Her. Og det giver den karakteristiske fløjten fra betjentene, fra løbslederne. Og nu er Ludvig allerede frem i anden position. Det er måske lovligt tidligt for en sprinter. Ja, i forhold til Abdujabarov, der ligger helt ned i 6. 7. position. Og Musøv er fremme. Musøv ligger fremme fra GBMG. Lige foran Abdujabarov. Musøv kun 4 sekunder efter Vansella. Han kan tage trøjen i dag på bonussekunder. Og så er der åbnet. Polti ud til venstre. Ludvig. Abdujabarov i midten. Musøv lidt længere tilbage. Musøv opgiver. Musøv kører ikke igennem. Abdujabarov laver den. Han er i 3. position nu. Det bliver ikke Abdujabarov. Nej. Det bliver nok Gevis Balland. Det bliver Bjarne Friis mandskab, der sikrer sig sejren. Og det er Minnelli. Minnelli fra Italien. Minnelli slog både Ludvig og Abdujabarov i dette intense, spændende afslutning. Og vi så Musso var fremme, var parat til at prøve at stjæle trøjen tilbage. Men han ville simpelthen ikke blande sig. Jeg tror ikke, han ville løbe risikoen. Nej, det tror jeg også er. Jeg tror også, det er det, der ramte ham, at han var bange for at komme ind i karambolage med Abdujabarov. Og det kunne ligne Rolf Sørensen, der kom her. Sammenbitte tænder, sat med et minut i hvert fald. Og det var Rolf Sørensen, og han bandede, da han kørte over stregen. Og det kan blive interessant at høre, hvad der er sket. Kunne tyde på, at han har været ude for en defekt. Kontempi var fremme. Nu er det Bortolami. Abdujabarov hænger lidt. Jeg tror, han lurer. Lurepasser. Ligger og sparer kræfter. Holder sammen på gruppen. Sørger for, at den holder tempoet oppe. Han tager ingen føringer. Men ingen vil have en regulær chance overfor Abdu. Nej, de ved det alle. De ved det alle. John Yates har noget andet, der kører for. Og Bontempi, ja, hun ikke havde forsøg på den sidste kilometer at komme væk. Det er hans mulighed. Ja, der er tidligere en meget hurtig mand. Ja, men han ved godt, at han ikke kan slå Abdu med en spurt i dag. Han er blevet en god afslutter på distancen. Feltet har 5 kilometer. Og det tyder på, at de holder. Og Sean Yates, men har gode muligheder for at overtage trøjen, som det ser ud lige nu. Med nummer 26 helt fremme, Wilfried Peters. Der har en etappesejr, måske på vej mod sin anden. Ja, vi ser, at hver gang Yates tager en føring, så kørte det så stærkt, at Bortolami skulle virkelig træde for at komme op på hjul igen, efter han blev afløst. Ja.
Så fotograferne har taget opstilling her nede ved mål med vores gode kollega Heine Petersen helt i front. Abdu Jabadov for Tembi. Setback. Ja, så lurer de alle på Abdu Jabadov. Så selvfølgelig er han interesseret i at holde tempoet. Ja, han tager for sagens skyld indføring. Og Sean Yates, ja, han er godt med. Og måske på vej i gul. Så igen, Yates spørger så hårdt, at også andre skal træde til for at komme op. Men bagfra tukler de også frem. Det er BMG. Og så prøver Fortolami at køre. Fortolami prøver at komme alene væk, og det er også muligheden til Abdu Jabadov. Svarer omgående igen. To kilometer ind. Jeg kan i hvert fald roligt konstatere, at GBMG ikke får trukket feltet op. Spørgsmålet er, om Abdu Jabadov kan køre Bortolami ind. Eller om Tommy Rummingers hold, Mafra Klas, skal have etappesejr. Der er ingen tvivl om, Jets er meget mere interesseret i, at rytmen er regulær og glidende. Og det er Abdu Jabadov. Ja, han har ikke rigtig kræfter til at køre Bortolami ind. Men har de andre folk frem og arbejde, og så slår til i spurten. Det er gambling fra Abdus side. Og se hul igen her. Hårdt tempo af Yates. Og her helt fremme er Bortolami. Er det virkelig glimrende slået til af ham? Ja, han udnyttede simpelthen det luren frejeri, der var omkring Abdu Jabadov. Og nu kører han ud på den sidste kilometer. Og på vej til første etappesejr fra Mapai Klas. Tony Rummingers hold. Og for anden dag i træk bliver Abdu Jabadov besejret. Han holder Bortolami. Godt arbejde. Slå til med list. Og igen er italienerne op at stå. De har gode dage, må man sige. Og Tour de France længste etape bliver her vundet af italieneren Bortolami fra Mapai Klas-mandskabet. Han holder ind. Abdu kan ikke nå op. Her er det en kendsgerning. Etapevinder Bortolami. Og Yates ind 5 sekunder efter. Han har 38 sekunder til Musso. Så det bliver også lige omkring knivsæggen, at det bliver afgjort. Englænderen Sean Yates. Har taget trøjen. Og det må man sige, er en stor, kæmpe overraskelse. Sportmann afleverede den, før de drog til England. Og Yates overtog den, da de kom tilbage til Frankrig. Og en stor skuffelse for GBMG.
Og her igen, dagens kendsgerning, fakta, Bortolami vinder af den 6. etape, den længste i Tour de France på 270 km. Holder Abdujabarov væk. Ja, så får vi igen at vide, at det har knebet lidt med hovedregningen. Det er Musso, der har trøjen. Musso har trøjen på grund af sine bonussekunder. Han når lige nøjagtigt at holde den væk fra Yates. Og her de sekundære placeringer. Spurten i feltet. Men altså vinder af etappen Bortolami fra Italien, Gianluca Bortolami fra Rummingers Mapei Klasshold, og ny mand i gult for anden gang, Johan Musso fra KPMG. Det er spændende, når folk, som er så tæt på i den gule trøje, kampen om den gule trøje, angriber frontalt. Det giver altså nogle meget spændende afslutninger, hvor ja, en mand med så stor erfaring som Musso virkelig må kæmpe om at forsvare den, at tage den og forsvare den mod det nye angreb. Stor taktisk kørsel af Yates, Motorola-holdet, og meget, meget flot forsvar af GBMG. Men det holdt hårdt til det sidste, det må man sige. Virkelig hårdt. Virkelig hårdt. For blandt andet på grund af denne mand, Gianluca Bortolami, der med list henviste Abdujabarov til sekundær placering for anden dag i træk. Og nu fik vi også lige Lieti ind. 3 minutter og 50 sekunder efter. Lieti, som var i udbrud i lang tid. Og her Abdujabarov ind på en anden plads for at sætte Berg og Bontempi. Og her er det store øjeblik for Bortolami. Men en etape, der altså gik meget roligt dagen igennem, for så eksploderer på det nærmeste de sidste par timer. De sidste 100 km ind mod mål. Og vinder Gianluca Bortolami, Italien. Og den trøje skal vi nok få se på podiet senere i løbet, når vi kommer til bjergene. Det er Rummingers hold. Og her er resultatet af etappen. Og her er den grønne trøje, som stadig sidder på Abdujabarov. Feltets hurtigste mand, der blev snydt 2 dage i træk, har vundet 1 etappesejr, kunne have vundet i går og også i dag. Og han kører efter en god recept, synes jeg. Hvis spurten ikke kommer efter, hvis spurten ikke ligger for ham, så opsøger han den simpelthen. Han kører selv med i udbrydene for at opsøge sig de point, han har brug for. For at sikre og konsolidere sin grønne trøje. Og også han i flot forsvar af pointtrøjen. Og vi ser, hvor lidt han vinder spurten i anden gruppe her. Bjergtrøjen er fortsat Peter de Klerk. Le maillot blanc par rouge, le meilleur prêteur par le départ, et Superman.
den har han taget sig pænt af og fører i konkurrencen foran gårdsdagens vinder af 5. etape, Cabello og Manjen. Og så skal vi have den gule trøje, Johan Musso på podiet. Og så kan vi konstatere, at vi har regnet, at vi havde regnet rigtigt i første omgang. Og at Yates får trøjen. Altså en englænder i trøjen, Sean Yates. Bortmann måtte aflevere den inden turen til England. John Yates har taget den tilbage. Sønnen han ikke fik lov at køre i sit hjemmeegn Sussex med den på. Den klæder ham, og med ham i billedet siger Jørgen Leth og Jørgen Mæhler tak for nu. Vi er tilbage med 7. etape i morgen. Og Francis Moreau fra Gand, der kører. Moreau, der ellers for Løjant, har hjulpet Didier Ro indtil i dag. Rota hang langt, langt bagefter på grund af sygdom. Var faktisk 46 minutter efter i dag. Men så er udgået. Og det giver Francis Moreau nogle muligheder. Så der var også han er langt, langt tilbage i det samlede klassement. På grund af den hjælpende funktion, jeg sagde, helt 25 minutter efter. Og Peter de Klerk viser sin mæslingeprikkede trøje. Den som Forminger formentlig, Capuzzi, også skal ud og slås ham. Hvis ikke det lykkes at tage den gule. Men det bliver interessant at se, hvem der kører ind i bjergene med dem, ind i Pyreneerne med den prikkede trøje. Det afgøres på tirsdag, hvor der er en 64 km lang enkeltstart. Godt 4 km ind. Vores Skibby, og måske har Rolf gemt noget krudt nede bagved. Det vil jo heller ikke genere Musso formentlig, hvis Rolf går hen og vinder. Det vil i hvert fald ikke gøre det i klassementet. Han får 20 bonussekunder, så man kan ikke røre Musos trøje i den samlede stilling. Det kommer op igen. Og nu er distancen hans 4 km. Utrolig acceleration. Han blev købt op som professionel af Peter Post, men blev overtaget af rivalen Jan Raas og kørende for World Perfect. Og er 2.19 efter i det samlede klassement. På vej ind mod Futuroskop. Og det er en fordel for ham, der er så mange sving, så han forsvinder simpelthen fra forfølgerne. Men ærgerligt for Skibby. Der er nok mere at have håbet på samling, og så kunne komme afsted ind i selve opløbsområdet. Feltet igen ved at blive samlet her, men foran altså Ekimov her. Feltet kommer lige hernede bagved. Men det bliver næsten umuligt at hente ham. Han har mere end omkring 20 sekunder, vil jeg tro. 25 sekunder har han. Og 3 kilometer. Ja, det er en slags acceleration, og så det, at han der er virkelig, det er virkelig seriøst, når han kommer afsted. Han har en virkelig god evne til at holde det her tempo højt over flere kilometer. Og han kan allerbedst gøre det, når der er livlig nervøsitet i feltet, og farten i forvejen er høj. Det er hans store evne. Der er få ryttere, der kan rive sig løs på de sidste kilometer fra et felt, der kører hurtigt.
Neidam var en mester i det. Vi har set Phil Andersen gøre det flere gange, og så Skiby. Men i dag ser det ud til at lykkes for Ekimov. Det er der ingen tvivl om. Han holder ind. Ikke mig op. Kun Stuart kan faktisk stoppe ham nu. Og bagud, ja, der kæmper Musso for at tage trøjen, som han har et forspring til på 6 sekunder. Men lige her, der har vi feltet. Og den er sej for Ikke mig op. Så der er stadig med selv bjørne før, eller skene før bjørnen er skudt. Vi har jo set det før. Her hvor han nærmer sig den sidste kilometer. Så er det lidt mere bakke rundt omkring nummer 12, som vi så over til højre, og så går der opad mod mål. Ja, lad os se forskellen. Og her, nu kommer de. Feltet kommer op. Hvor er Jesper Skibby? Det er Ludvig. Nu bliver det en spurt blandt de store. I når at spise ham. Her resignerer han Ekimov. Og så kører der hårdt. Chani-Marie ligger fremme. Abdu Djabarov er ved at blive kørt i stilling. Den ligger til hans anden mulighed. John Yates ligger midt i billedet. Det er Polsi, der er fremme. Polsi med Abdu Djabarov. Han ligger helt langt nede. Abdu Djabarov 5.-6. position, som vi har set før. Passer ham ikke så godt. Det går opad, men nu kommer han. Ludvig ind til venstre. Ludvig fører. Abdu Djabarov kommer. Abdu Djabarov kommer. Og det bliver Lamper. Det bliver fra Lampermandskabet. Svorada, der vinder. Og Sean Yates kommer ind sammen med Musso, der også er i gruppen. Der var fremme i gruppen. Og altså nu tager den gule førertrøje. Og Ekimov sidst ind i det store felt, efter sit hårde forsøg. Med stor skuffelse i ansigtet. Her ser vi igen spurten. Svorada i midten. Abdu til venstre, Ludvig til højre. Og det bliver Svorada foran Abdu Djabarov og Ludvig. Og det er tre dage i træk, at han bliver besejret Abdu Djabarov i en finale. Det så ellers ud, som om han er inden for rækkevidde. Man kan se hans mægtige finish. Og nu kommer Jermann i mål. Nu kommer Carlo Bomans i mål. Og Francis Moreau. Men det er Bomans og Jermann, der har lavet et kæmpe arbejde i dag for Musso. Men her vinderen. Dagens vinder. Svorada. Og flere ryttere på vej ind. Ries med i feltet. Og Skiby, der har forsøgt det sig så flot. Og nu kommer der endnu en gruppe ind med Gerard Rouet blandt andre og Bunjo. Så de har mistet mere tid. Og her Peter Meinert kommer også ind til VM. 4 mand skynder sig væk igen. 4 mand med Bo Hamburger, med Dag Otto Lauritsen. Ryster på hovedet, vender rundt og kører væk. Har smidt yderligere 1 minut og 40 sekunder. Så ser vi ud over Pytors Kop. En park, som har som formål at vise videnskabelig udvikling i forhold til kommunikation. Der er for eksempel alle mulige opfindelser, de seneste opfindelser inden for filmforevisning. Relieffilm, cirkulær projektion, 360 grader rundt, hvor tilskuerne er i centrum. Dynamisk film med bevægelseseffekt. Det største lærrede i Europa, 600 kvadratmeter, Omnimax og Showscan, en masse ting, som er en del af dette her
forsøg på at vise fremtiden i kommunikation og arkitektur, som man ser også. Vi så en resigneret bund ved en rundt og kører væk. De ærger sig over yderligere at sætte til. 1.40 til. På grund af styrt. Og der kommer mange mennesker her. Over 1 million sidste år. Så det er en attraktion. Så rent sportsligt kan vi konstatere, at danskerne har været med ind i hovedfeltet. På undtagelse af Meinert og Hamburger, der hang lidt nede i den gruppe med Bunjo. Og kom 1.40 ind efter. Men ellers ikke de store skader. Bjarne Riis bor hjem trods sin sygdom. Og vil fortsat ikke placere omkring nummer 24-25. Men nu ny mand i gul trøje, her hvor vi kigger ud over Pytoskop. Og Pytoskop er meget, meget interesseret i at gøre opmærksom på sig selv. Derfor har de flere år været passeret af Tour de France for år siden. 90 var de udgangspunkt for hele Tour de France fra starten. Et meget ambitiøst foretagende, som har altså et stort publikum. Og som altså gerne vil have et større. Ja, hvem vil det? Det er en kommerciel attraktion. Og de får så sandelig også vist det her, må man sige. Og i 1990 var man endda start by for Tour de France. En stor satsning på 4-5 millioner kroner. Her Spolata. Der er altså snød sprinterkommerne. Så er det både Abdou Djabarov og Ludwig på plads. Men i den samlede stilling er Svorada ikke nogen trussel mod nogen som helst. Det er Tonkov, der er bedst for Lampreholdet, der ellers har ja, her, jeg kan se glæden i hans ansigt. Han har været med fremme i flere spurter her i Tour de France i denne omgang, så han er en af de sprintere, som er kørende, det har vi set virkelig klart i dag. Der slår en appen. Camargo fortsat bag os. Aldag nu lidt i angrebsposition. Lutte Blanc frem. Se, Hamburger bliver deroppe. Camargo bliver bagved. Og hernede i feltet. Kører simpelthen igennem nu. Og Rolf Sørensen er fremme. Rolf Sørensen på jagt. Ja, det er næsten som om, når der sidder en dansker fremme, så skal han nok være der. Hun har sige noget rundt om det. Men Sørensen er afsted. Der er gået 2 minutter siden Hamburgergruppen, eller kvartetten, passerede 5 km-mærket. Det ville jo ikke være ironisk, hvis netop Rolf Sørensen med en føring som denne her skulle køre Hamburger ind. 2,5 minut. Så er det i hvert fald fra yderligere til den polemik, der er foregået mellem Skiby og Rolf Sørensen. Alstak
LeBlanc kigger, han ser faktisk, LeBlanc ser mest mør ud, vil jeg nok sige. Hvis ikke, kan Marco snyde. Han bukker frem. Jeg tror du ikke, at Albach, som ser ud til at være en tungere rytter, en mere punch-agtig rytter, er den farligste i en eventuel spurt? Afgjort den farligste. Men han har brugt mange kræfter på det sidste. Der er nu gået 3 minutter og 20 sekunder siden. Hamburg har passeret 5 km mærket. Lad os se, om vi får felt lidt forbi det. Sørensen har forladt fronten, ligger nu i 4. position. Fra herind på de sidste kilometer fører kassetten. De holder ind. Der er fortsat på skift deres føringer. Endnu er det taktiske spil for en spurt ikke begyndt. Og det er godt for sekunderne, der tækker. Albach igen i første position. Bo Hamburger, Luc Leblanc, San Marco. Luc Leblanc, ligesom lurerne. Ja, Camargo sidder virkelig over, det er rigtigt. Det har gjort længe. Paul Sørensen igen fremme. Ja, der kører simpelthen for den gule trøje i øjeblikket. Jeg tror, de har opgivet at indhente gruppen. Men de kører simpelthen for at forsvare Musaus gule trøje. Den holder jo sikkert så til i morgen, hvis den forsvares. I morgen tror jeg, at den skifter. Ellers kan man vist tale om blad og italiensk rivalisering i forhold til dansk. Ja. 2 kilometer fra Hamburger, Albach, Luc Leblanc, Camargo. Hamburger frem. Vælger øget tempoet. Luc Leblanc angriber. Store Rolf Albach, de har kæmpet så hårdt for Telekom for at få en sejr, en etappesejr. Primært via sprinteren Ludwig. Men her er der altså Albach, der bruger Hamburger på hjul. Hamburger frem, Hamburger i gul ryg. Og for trøjens vedkommende, ja, Luc Leblanc. 3:15 efter Musso. Hamburg kan ikke få den, men kan vinde etappen. Det er 1 kilometer mærket. Og pas på, det går ind i stå. Der kører Camargo. Det vi har i frygte. Tør til. Gør sig jo opmærksom på Hamburg efter ham. Det er godt at se, Hamburg er frisk. Han er på hjulet med. Han kommer op til Camargo, tror jeg. Og han er hurtig på de sidste meter på Hamburger. Jeg tror, der ligger til en sejr. Det ligger til en dansk etappesejr nu. Hamburger har kontakt med Camargo. Så skal der fortsættes. Ikke vente mere. Albach kommer ikke op. Han er færdig. Det er et spørgsmål om Hamburger. Camargo nu. Luc Leblanc lurer. Han kan ikke komme med Albach. Albach har ikke mere at fejre med, tror jeg. Så skal Hamburger køre forbi, hvis han kan. Det er nu, han skal sætte til for at komme af med de 2 bagerste og komme af med Camargo. Her på Hamburger, større chance for en etappesejr, får han næppe nogensinde. Han står stille, så går opad her. Kom så, det kunne fjerneres fordel. En rund, lang rund sving. Kom så, Hamburger. Han ser ud som om, han har meget i benene nu. Og vi har stregen lige foran os. Lad os håbe, vi får ham ind. Han fortjener det. Turdebutant på Hamburger, Camargo fører, og så skal der sættes ind på. Der er en lille sidste stigning i en kurve, og så kører på. På Hamburger forrest,
og det er umiddeligt. Det er som skibet i EM sidste år. Bo Hamburg er på vej mod sejr. Se målfejren herinde. Camargo når ikke op. Bo Hamburg kan løfte armen. Jeg passer på. Her har vi ham. Dansk tager på 8. etape af Tour de France. Det er under Bo Hamburg. Så fik vi gennembruddet. Han tror helt igennem Bo. Fascinerende topkørsel. Han var altså den klogeste. Og hernede har vi det jagtende felt. På vej ind i området, og de har kørt meget ind til sidst. Det er klart på grund af den taktiske kørsel i kvartetten. 4-25 sekunder er der gået nu. Men Bo Hamburg skal ikke tænke på trøjen. Han skal bare glæde sig over etappesejren. Trøjen sidder selv for os, vi har en museet her. Efter blandt andre, Rolf Sørensen har lavet et fantastisk stykke arbejde for at køre tid ind. Se tiden hernede i venstre hjørne, 48 sekunder. Men den, der ligger længst væk, eller nærmest på, altså mere end 3 minutter efter, så trøjen sidder komfortabelt nu på Johan Musso. Det er Mercanto Uno, der er frem og træk nu. Der var seriøst et flot fightende foretagende, der kom ind med Bo Hamburger først. Og her trøjen af i hus, og der er altså ikke de store forskydninger, men et kraftigt avancement til Bo Hamburger, også i den samlede stilling. Med 2 minutter vil Bo Hamburg simpelthen komme ind blandt i hvert fald de 25 bedste. Så jeg bekæmper dig. Men ikke rigtig noget at køre for. Ikke rigtig noget stor spænding i den spur, som Mang Yang vandt. Carl Sørensen også i mål. Sammen med hele gruppen. Bjarne Riis går ind også. Skibby er kommet ind. Og han er sikkert en lykkelig mand. De er ikke engang klar over det nu, tror jeg. Og Meiner er derovre. Så samtlige danskere er så i mål. Og man bruger Hamburger som først af alle. Det var meget flot, meget klogt kørt. Som en rytter med stor erfaring. Så det ud, som om han har mange Tour de France bag sig på den måde, han kørte den finale på. Så Camargo, og med et mægtigt antrit fik han sat Luc Leblanc og Aldag. Og så fuldstændig oversprintet Camargo. Fuldstændig. Og her har vi ham. Smukkere kan det ikke være for os. Aldag havde brug for mange kræfter. Luc Leblanc har ikke meget at give i en spurt. Camargo kørte sin chance. Blev hængende nede bagved, tog ikke nogen føringer og forsøgte sig at komme fri. Det var hans mulighed. Men overlæste på Hamburg, og det kunne han ikke. Nu er han virkelig kommet til stede i Tour de France. Og det er den mand, som man kan håbe på, en mand med så glimrende sammenhængende kørsel sidste års Tour de France, at han vil vokse med opgaven, blive lave en endnu bedre præstation end sidste år. Ja, lad os håbe, det giver. Og her er han, den lille dromedar. Tony Rominger. Manges favorit til at vinde årets Tour de France. 4 sejre, en enkelt starter indtil nu. Men det her kan man næsten betragte som den egentlig den første rigtige enkeltstart. Så er han afsted. Og som sagt, sidste år slog han Indurain i den sidste enkeltstart. I den første, der blev han udsat for uheld. Der var sket det,
forinden, at hans hold, klassemandskabet, havde kørt en meget dårlig tid i holdkørslen, og det betød, at han kom langt tilbage i klassementet, fik en dårlig start til et dårligt starttidspunkt, i hvert fald i forhold til de store ryttere som Indurain, og måtte køre i regnvejr, mens de andre kører i tørvejr. Og det var for stort et handicap til at regne smed et minut, lidt mere end minut. Og her er måske den største af dem alle, Miguel Indurain. Ser han, hvordan han med det samme har fundet sit tråd rundt, glidende, og sin aerodynamiske stilling på cyklen. Se Bjarne Riis på vejen. Og det er mod 29,8 km mærket. Kører efter næstbedste tid, som Frans Ross Moreau har. Det har Bjarne Riis nu. Bjarne Riis næstbedste tid efter 29,8 km. Det er helt forrygende. Nu træder han ind i Tour de France, Bjarne Riis. Og her tiden efter 15,1 km. Rumming er altså hurtigst, men vi har ikke fået Indurain med der, og heller ikke Las Cuevas. Indurain er altså i optempo. Han kværner alt ned i øjeblikket. Og her er han ved at hente rytteren, der startede lige før ham. Og det er Armstrong. Ja, det er jo ingen ringere end Armstrong, det må man sige. Det er verdensmesteren. Rumminger. Defekt. Uheldig som sædvanligt. Sådan var det også på begge enkeltstarter sidste år. Som om den lille mand med de mange kræfter, de fremtræder sin maskine i stykker. Og her Rolf Sørensen. Det er 3 minutter. Men en udmærket tid for ham. En tid på højde med Sølle og Capuzzi. Og Rumminger på vej mod 29,8 km. Hvor han vil forklare bedste tid. Men så følger Indurain. Indurain, der fører efter 15,1 km. Det er på vej mod en kanontid ved 29,8 km. Han er et uhyre, som han ser ud der. Sekunder er han kun efter Armand de la Cuevas. Og 1.24 foran Rumminger i øjeblikket. Og da jeg siger efter, så er det selvfølgelig, fordi han er på jagt efter ham. Ja. Bjarne Riis ind i en kanontid. Lige omkring Cuevas, så vi ikke rigtig kunne følge ham. Men Bjarne Riis er altså i mål. Og hans tid 1.21.31 bringer ham i spidsen. Thierry Marie kører efter Bjarne Riis tid. Og den slår han. Han var 38 sekunder foran Riis med de 54 kilometer. Og Marie i mål. Og Bjarne Riis. Ikke mere. Den førende rytter. Og situationen i mål i øjeblikket, altså efter samtlige 64 kilometer. Nummer 1, Thierry Marie. 1 time, 20 sekunder. 20 minutter, 43 sekunder. Bjarne Riis, 48 sekunder efter. Olano, 1 minut efter. Kasputis, 1.16 efter. Ugrumov, 1.19 efter. Og her har vi Bortmann. Der altså ikke slår Marie.
men besejrer Bjarne Riis. Men Bobman, der kørte så forrygende en prolog, hvor han slog alle og gjorde det klart den der, ja, han faldt altså på distancen. Rumminger rykker. Så har 4 kilometer ind. Han var 28 sekunder efter Miguel Indurain i den samlede stilling inden denne enkeltstart. Og har altså nu indtil dette øjeblik smidt yderligere 1 minut og 50 sekunder. Og ingen, absolut ingen forandring at se på Indurains kørsel. Stødt, uforstyrret, roligt. Og her er Tony Rumminger på vej ind i klart, klart bedste tid. Han vil slå Marie med 3 minutter. Og det betyder, at Indurain vil slå Marie med 5 minutter. Det er helt uhørt. Her kommer det lille æren. Og altså en klar ny bedste tid, 2.45, bedre end Thierry Marie. Og så vil det være interessant, at man koncentrerer sig om rummet og Indurain, og det gør vi. 2 minutter, i hvert fald til Rumminger. Her om oven i købet spurgte, stå op i salen for første gang. To minutter sætter han Tony Rumminger med. Og Bobman sætter han med 5 minutter og 27 sekunder. Og Museo forløbig 1 minut dårligere end Bjarne Riis. Der var 1.37 imellem dem inden starten i dag. 1.23.08 er skæringspunktet. Og jeg tror, at det lykkes Riis at holde ham væk. Det gør det. Så skal vi se en lille kamp mellem Riis og Musso. Ja, så holdt. Det vandt Bjarne Riis altså. Og vil være foran Musso i det samlede klassement. Men ellers må man så sandelig sige, at det her var en dag, hvor kongen Miguel Indurain slog til for alvor. Satte alt og alle på plads, viste, at han bestemt ikke er ude af form, han bestemt ikke er nede, og han bestemt, at det bestemt ikke var noget tegn på svaghed, at han kom på nummer 3 i årets Italien rundt. Han viste, hvor han satte sig, og når han gør det, så er han den bedste. Og her, som vi kan se, vinder af dagens enkeltstart, Miguel Indurain. Den eneste, der kunne følge nogenlunde med, var Tony Rumminger på anden pladsen, ellers var det De La Cuevas, Thierry Marie og Chris Boardman. Og her altså manden i gult, kongen kejseren, som mater lidt yndere at kalde ham, Miguel Indurain. På anden pladsen ligger Tony Rumminger, tredje pladsen De La Cuevas, og så Bortolami og Thierry Marie, som her stående her på skiltet, men altså Miguel. Det har været italienerne, der har høstet flest triumfer
på etapesejrene indtil nu. Også italiensk hold i holdløbet, nemlig GBMG. Mens franskmændene endnu mangler at slå til. Cyril Guimard, sportsdirektør for Castorama, fremme og opmuntrer. Løbsledervognen, der giver ordre til, at nu skal den falde tilbage. Servicevognen. Og for Jacques Durands vedkommende, ja, der vil det være en kæmpe triumf. Hans første etapesejr i Tour de France. Det er forfølgerne. Og der vil være større chance for, at de bliver indhentet af feltet, end at de kommer op til Jacques Durand. Her feltet. Durand vinder af Flanderen rundt i 92. Og har i år vundet det franske mesterskab, som synligt ses på hans trøje. Nummer 7 i Tour de Loire. En halv kilometer fra Jacques Durand. Slog til på det helt rigtige tidspunkt. Og ser ud til at holde. Følgerne anført af Christian Hen. 3 kilometer fra Durand. Det er bare fremad. Den er god nok, hvis du holder tempo. Langt derude kunne vi se 3 km mærket, men ingen ryttere. Og det er nu 30 sekunder siden, Durand passerede det. 2500 meter ind. Sekunder for at springe 1 minut ned til forfølgerne. Et minut og 10 sekunder. Han bliver ikke hentet. Vi kan roligt skrive Jacques Durand ud fra dette års Tour de France 10. etape. Der er 1.12, og så yderligere et minut ned til feltet. Jacques Durand på vej ind på opløbsstrækningen.
Durand er på den sidste kilometer. Forfølgerne har to. Og her op mod mål. Alle franskmænd er på stå. Trækker Loren i triumf. Flot bøjet af Jacques Durand. Ind mod målstregen. Et sandt triumftog for den franske mester. Omkring 100.000 er til cykelløb i dag her i Kåre. Der kommer han. Ja, Sten Klapsalver fra løbsledelsen bagved. Han vinker til borgmester til det hele. Jacques Durand vinder af Flanderen rundt. Fransk mester. Flot præsentation af trikoloren herover målstregen. Til fransk cyklings største triumf indtil nu i dette års Tour de France. Det er knappen, så vi kan se den helt. Sådan skal det gøres. Vinder af 10. etape, populære Jacques Durand. Kendte virkelig sin besøgstid, så er med det rigtige udbrud. Og forlod gutterne på det helt rigtige tidspunkt. Her er det Mario Chiesa, der prøver at komme væk. Arcolotti efter sig. Og så kører Bortolami. Og her foran er det Cappellini og Hodge. Men her kommer de fra fuldhammer bagved, bagfra. Det er Bortolami forrest. Men Cappellini burde ikke have besvær med Hodge i spurten her. Og Bortolami når ikke op. Christian Hind kører forbi ham. Cappellini alene ind på en sikker endplads. Hodge holder også lige nøjagtigt sin tredje plads, selvom Bortolami fortsat fighter og giver alt, hvad han har. Og hen ind, og sidst Colotti. Og her Mario Chiesa, der prøver at åbne spurten, men altså har måttet resignere og strække våben simpelthen. Men også en hånd til ham fra franskmændene. Og så kommer det jagtende koppelfeltet. Men som vi kan se nede til venstre, mere end halvanden minut efter Francis Moreau for os. Helt inden til venstre ved vejbanen. Ved vejsiden. Og op til Djabalov i grønt. Men igen skal han køre på sekundære placeringer, Abdu. Men hans grønne trøje er dog ikke i fare. Her skyder han frem. Så næsten som i et træningsløb. Abdu Djabalov. Og når lige nøjagtigt at presse cyklen forbi Spodrata. Skibby kommer i mål midt i feltet. Og vi så Charlie Mottet skænderi med Michael Indurain. Vi får Bjarne Riis i mål. Rolf Sørensen, Peter Meinert. Og det vil sige samtlige danskere, altså med over stregen, uden problemer, på denne 10. etape. Men der er en enkelt gavis ballandrytter, der hænger, og kommer trillende ind nu, og det er Minnelli. Med et lille håndgemæng og lille skænderi mellem Moté og Indurain, mens vi ser hyldesten, glæden, stråle ud af Jacques Durand her. Her var der angribes fra Mapai Klas. González. Magnan kan kun se på. Når du sidder til statist, til tilskuer. Rominger har valgt at sætte et meget, meget hårdt tempo med González her. Det er meget spændende, han kan spille Arsenio González ud. Ikke den, man ventede mest nu. Jamen,
i front fortsat, men det var en næppe mange sekunder. Nu kommer de. Fantani, hårdt angreb, har lavet hul til trioen. Fantani, der i øjeblikket er 14.47 efter nummer 2 i Italien rundt, hvor han vandt to etaper, to store etaper i Dolomiterne. Forland med. Vinderen, årets vinder er Milano Sanremo. Holdkammerat med Bjarne Riis. En kæmpe acceleration af Fantani der. For lander ved at blive sat af Pantani. Han har det der lette, udpræget klatreantrit, som gør, at han næsten flyver i bjerne, hvor de andre tungt skal finde deres mere massive tråd. Og her Bjarne Riis. Bjarne Riis er med i den frontgruppe, og det er vigtigt. Sidder ved siden af Tonkov med nummer 71. Bolts lige foran ham. Det passer ham godt, Bjarne Riis, at Indurain har stabiliseret tempoet. Indurain ikke kører med i Pantanis forserede ryg. Finder sin egen rytme, det er lige præcis det, Riis skal. Indurain nu selv i front. Hvad rank ved ham? Hvor er mine andre folk henne, siger han. Ser sådan ud i hvert fald. Hvem er her? Skal jeg trække det hele? Vi kan se Ugrumov bagved. Ja, han. Og med nummer 49, Saina. Og 91, LeBlanc. Luc LeBlanc. Ule, det er rart at se. Luc Cuevas her. Se Riis nu. Sylle var der. Men se, hele tiden ved at blive huller. Bjarne Riis er væk. Lige nu her på vej op. Stadig ingen fri. Bjarne Riis. Olano. Og Rumminger. Rumminger helt tilbage. Rumminger også knækket af det hårde tempo. Og det er en overraskelse. Så her er Indurain-gruppen. Pantani fortsat foran dem. Og 5 kilometer ind fra Pantani. Pantani, der åbner det hele og stadig holder. Men Indurain i sit malende tempo. Sejna i krise. Ja, Ugrumov. Sejna skal træffe en vanskelig beslutning, om han skal vente på Ugrumov. Hjælpe ham op. Ja, det er lige ved at være for sent. Og det er lige før, man kan sige, at Tour de France går hen og bliver afgjort i dag. I det her øjeblik. 2 minutter har han... Indurain ned til Tony Rumminger. Rumminger, der kan risikere at smide både 3 og 4 minutter på den her etape. Og Las Cuevas helt ud af hængen. Men han har jo også i udsigt til en anden plads. Han skal have den der bag i måske. Her var Rank. Foran. Helt foran Pantani, så følger Indurain og Luc LeBlanc. Varane står helt stille nu. Kun Luc LeBlanc kan følge kongen i gult. Pantani ind på de sidste 4 kilometer. I en fremragende rytme. Her Indurain. 15-20 sekunder efter. Og i stand til at accelerere, er han også Pantani nu. Kører i det lavere gear end Indurain. Og Luc LeBlanc er trådt frem. Men her kommer Indurain op til Pantani. Der
Dorein igen i front. Luc Leblanc. Patani fightende for den sejr, som han så sandelig fortjener. Den etappesejr. Efter det eksplosive angreb, han satte ind. Men prøv at se Indurain. Trampende kejler. Fuld kraft. Og lige her er han, Patani. Den 24-årige italiener fra Cesena, som må se sig hente nu. Efter at have kørt 11 kilometer alene op ad bjerget, kører solkongen, den gule konge, Miguel Indurain, her frem. Og så kommer Luc Leblanc. Angreb fra Luc Leblanc. Og utrolig antrædt Leblanc sætter ind. Det tror jeg ikke, Indurain har noget svar på. Spørgsmålet er, om Patani har det. Det er koldt blodet selv. Og så kører han selv, Indurain. En forrygende, næsten frygtindgydende acceleration. Prøver at sætte Patani af, og det lykkes for ham. Patani hænger. Også kun det andet år, han kører som professionel, Patani. Så han er virkelig sat sig op til højbords. Sjældent man ser Indurain direkte træde an. Og man har øget tempo hele tiden for at køre dem ind. Han har, de har kørt hårdt, både Luc Leblanc og Patani. Og her er han altså i stand til at accelerere selv. Og han ser ud som om, han ikke vil lade sig snyde, så man er blevet af Capuzzi og Rumminger så mange gange. Netop i afgørelser som her. Patani prøver igen. Og Indurain nu. Er Leblanc i vanskeligheder, eller kører han taktisk? En kilometer. Der er ingen tvivl om, at Indurain giver alt, hvad han har nu. Det virker som en lang spurt, fordi Indurain er så motiveret af den afstand, han har skabt ned til Rumming og de andre. Og se, du kører Luc Leblanc. Det skulle han måske ikke have gjort. Måske holde, havde det været taktisk klogere at holde Indurains baghjul, og så overraske ham på de sidste meter. Indurain kører. Luc Leblanc igen i favorabel position, hvis han har flere kræfter. ...300 meter. Og hvem kommer først ud af tårerne her? Leblanc lurende. 200 meter. Og så sætter han sin spurt ind. Luc Leblanc giver, hvad han har, og han vinder. Indurain kommer ikke op til Luc Leblanc, han resignerer også nu. Her lygterne, og her kendskærningen. Luc Leblanc, først ind mod målstregen på den første bjergetappe i årets Tour de France. Og stor jubel, og Luc Leblanc over målstregen, næsten ikke til at se det. Og her Miguel Indurain. Så skal vi følge tallene ud til venstre i billedet. Her Pantani. Pantani inde, smed kun 18 sekunder. Se, hvor meget det har kostet dem. Her var Rank på vej ind. Og Las Cuevas efter ham. Her var Rank i mål. Og her er Las Cuevas. 1.25 sat Tonkov og Ukumov til. Sylle kom i mål. Smidt 2 minutter, men det betyder et avancement for ham her rundt Nilsson Rodriguez. Ja, han slår korsetegnet lykkelig over at komme ind. Ærger sig, han sad med blandt de første. Og her er Bjarne Riis. Så tiltaget bliver ikke så slemt for ham, som vi havde frygtet. Bjarne Riis ind sammen med Tony Rumminger. Rumminger og Riis, altså side om side. 2.21 efter Indurain. Vinderen af dagens etape, Festina-rytteren Luc Leblanc, overraskede alle ved som eneste at kunne følge Indurain i det kvælende høje tempo. Det kunne han altså, og så fik han en etapesejr. De andre, der var med, var Pantani, Virenque og De Las Cuevas. Og nyd her dette stille studie af en fænomenal idrætsmand, Miguel Indurain, suverænt i spidsen for Tour de France.
Det eneste reelle trussel er udfordreren Tony Rumminger. Han er sat med hele 5.36. På de næste pladser, Ugrumov LeBlanc. Kilometer på. Han skulle se på sit eget lille kort og se, om det var rigtigt. Alle rytterne har et minikort med, hvor de kan se reliefet. Se, hvordan ruten er. Ja, det er Cubinos forsering, der fremkaldte, at Nelson Rodriguez måtte slippe. Og her feltet. Fortsat omkring 6 minutter efter. Og fremme Cubino og Varank. Cubino sætter et tempo, som kun Varank har kunne følge. Og her Pantani. Pantani angreb. Italieneren Pantani, der åbnede det hele i forgårs. På ny angreb. Det må man sige. Hans første Tour de France, og her indtager han Tourmalet. Ja, det er meget flot. Han har virkelig evnen til at accelerere på stigningerne. Han er en ægte klatrer. En af de allerfineste i den nye generation af ryttere. Ung rytter, 24 år. Stort gennembrud i Italien rundt i år. Og Varank igen smuttet. Fantastisk antrit, han har i dag, Varank. Han havde jo ustyrlig form i dag, Varank, det må man sige. Virkelig mod på det. Og det er jo helt utroligt, når man tænker på Festina-mandskabet, der faktisk ikke rigtig havde nogen store stjerner inden det her løb, fordi man ikke troede på en Luc LeBlanc, der så trådte igennem på den første bjergetappe, og her er Varank på vej til det. Ja, det er helt overraskende. 60 gange har de været over Tourmalet. Her var Rumminger igen af i vanskeligheder. Onsaka er foran, nede for at hjælpe Rumminger. Og det er virkelig det kritiske, det måske afgørende øjeblik for den års Tour de France. Rumminger ved at blive sat af Banesto og Indurain i feltet. Og her ved Rank som første mand over Tourmalet. Her gør han sig udødelig i Tour de France historien. Blanc, Escartin. Ugrumov er der. Der vil blive samling igen nu. I hvert fald blandt de ryttere. Her var det Ugrumov, der sad op. Pulnikov er der. Fru Hamburg, Pascal Lavé til venstre. Og Bernard. Ja, det er godt kørt af Hamburg. Det er fremragende også. Det kan han avancere i klassementet på, det arbejde, han laver i dag her. Ja, nummer 31 samlet, 16 minutter og 2 sekunder efter. Og her er Bjarne Riis. Og som situationen er i øjeblikket, der vil Riis. Der vil Varank komme foran Riis i det samlede klassement. Men her, utvivlsomt dagens sejrherre, og så afgjort dagens største profil. Og gået 4,5 minutter siden han kørte forbi 10 km mærket. Og der er 5.53 til Pantani. Det er virkelig en kostbar tur at være med på nu. Det koster det her. Det er dyrt. Ja, for nu har han selv sat sig frem, den herre, rider det selv.
simpelthen, og så må det ryge af dem, der ikke kan sætte med. 24-årige Ricard Varane over stregen på Lys Ardidan efter sejr på Col d'Aspin spin på Tourmalet og her på Lys Ardidan. Også Pantani ser ud som om, han har god kraft tilbage i benene. En stor dag i bjergene. Og en ny konsolidering. Det var Pulnikov lige nøjagtigt slår Indurain på selve målstregen og bliver nummer 5. Og her Bjarne Riis. Bjarne Riis med et tidstab på 10 minutter og 32 sekunder. Til Varenk. Og det betyder altså, at Varenk passerer ham. Og her igen, vinderen Varenk. Ja, hans kørsel var så strålende som hans blik. Flot solo-ridt af den franske Festina-rytter Virenque gav ham altså sejren på 12. etape. Og efter ham på de næste pladser kom Pantani, Pelliccioli, Rodriguez og Pulnikov. Og manden i gult er fortsat fænomenet Indurain. Igen i dag lagde han afstand til Rumminger. Nu skiller knap 8 minutter de to rivaler. Efter Rumminger kommer Virenque, De La Cuevas og Luc Leblanc. Her har vi dem altså, Indurain, Rumminger, Virenque, De La Cuevas og Luc Leblanc. Og her Bjarne Riis også fremme til venstre. Det er næsten utroligt. Skal det være en gentagelse af sidste års indsats, hvor det også blev til etappesejr for Bjarne Riis? Ja, det ser ud som om, man lurer på muligheden for at avancere et par pladser. Men det er jo næsten... Ja, det er jo allerede over forventning, at han skulle vise sig på en etape som denne her, efter de anstrengelser, han gav i går. Det er alligevel overraskende. Så det er Riis, der hele tiden tager føringerne i den lille gruppe, der sidder ganske kort foran feltet. Og nu har kontakt med Højdonk. Kendt Bjarne Riis som nummer 62 bagerst i feltet af det Brøkking. Det er glimrende, at Riis har sin Gjalta med. Det kan tyde på, at det er en at det er noget, der er aftalt, det er noget, der er sat i senere Riis, der træder godt igennem her. Her har vi ham hængende efterfeltet, næsten symbolsk. Han har lige der dysenteri. Men han er ellers en mand, som aldrig har helbredsproblemer. Og derfor er han demoraliseret af det. Og så er der samling, de tre. Giocoli er kommet op, Musso og Alcala til gruppen med Bjarne Riis. Banesto forrest i feltet. Og her 1-10 til forfølgerne, der øges altså. Og 2 minutter og 9 sekunder ned til feltet, det lover godt. Det ser virkelig godt ud. Omkring 55 km til mål. Så ud som om tempoet er ved at blive øget i feltet. Abanesto. Skal Riis lige have orientering af Bombini. Og nu øges der virkelig i feltet. Ja. Tydeligt. Sabalini her. Og se nye folk frem hele tiden. Med tre hold, som er interesseret i at få farten sat op. Festina, Lampre med sprinteren Smorata og Polti med sprinteren Abdudjabrov. Og her deltagerne i Riis-gruppen.
et udmærket selskab af virkelig gode ryttere, som alle sammen ligger godt tilbage i klassementet på nær Ries. Ja, det ser frygtindgydende ud. Og sprinternes hjælpere har sat sig frem på den måde. Drøner farten op. Det er et flot billede af et felt, der er sprængt. Og tydeligt kører i sidevind. På vifter over hele vejen. Og her Rumminger. Ja, åndsmandskabet, det er din lyserøde trøjer. 2.15. Feltet har altså hentet 25 sekunder. Og Rumminger hænger. Og her tror jeg, vi ser det. Jeg tror, det sker. Tony Rumminger står af. Forlader den 81. udgave af Tour de France. Her. Fascinerende Endurance, største udfordrer, Tony Rumminger. Ude af dette års Tour de France. Og Ries, ja, han betaler. Han giver virkelig meget generøst med sine kræfter i udbruddet. Det er Ries, der forsøger at rykke sig fri. Han er klar over situationen, at der bliver halet afgørende ind på dem, så han vil prøve at ændre den. Kom væk selv. 1.06 kun. Ser ud til at lykkes. Der blev opstået i hvert fald et hul, som Chocholi ikke kunne svare igen på. Ja, han må virkelig føle sig godt kørende, Bjarne Ries. Der er en udfordring. De sidste 20 kilometer her, ensom. Ja, han beklager sig over varmen i Pyrenæerne. Hvordan må han have det i den her varme? Ja, han ser ud til at have det udmærket, åbenbart, med det mod, han viser i dag. Og her den gruppe, han forlod. Ja, så virker det som om, det går en smule stå foran i feltet. Det er god tegn. Her Ries. Rider Ries. Sekunder. Så har de altså hentet en del ind på ham igen. Lad os se, hvad der er til feltet. 1.10. Og Ries i fransk kulisse. Og jeg får Ries melding. Alcalá kører. Højdonk efter ham. 48 sekunder. Ries har altså øget. Til forfølgerne. Castorama frem i front. Og øge. Det er fordi Las Cuevas ved, at Bjarne Ries sidder her. Cuevas, der er 3 minutter foran Ries. Og her Ries ind på de sidste 10 kilometer. Og nu har Ries næsten også kørt mod alle mandskaber i dag. Ja, det er virkelig Castorama, der er gået frem. Ja, det er Marie her. Kan kun handle om Amadeus Cuevas. Og prøv at se, det er også utroligt, at han er blevet restaureret så meget, sagde Marie. Han lige en med at have lavet suppe på i går. Nu sidder han foran igen. Og Ries på virkelig hårdt slid. I jagt på ny succes i Tour de France. 53 sekunder har Ries. Og nærmer sig de sidste 5 kilometer. 30-årig Bjarne Ries. Ørnen fra Herning med domicil i Luxembourg. På vej mod triumf i Albi.
40 sekunder af den sidste tid. Det er 30 sekunder siden, han passerede de sidste 2 kilometer. Mærke der. Ind på den sidste kilometer. På vej mod sejr her i Albi. 13 bliver lykketallet for Ries. Forfølgerne. Telekom. Ludvigs holder sat sig frem. Men de vil komme til at køre om andenpladsen. Ries fortsat med mere end et halvt minut. Og her er han over floden. Lahn. Katedralen i Albi. En af de smukkeste byer i sydlige Frankrig. Ja, det er syn, Bjarne så bagud nu, må være det de smukkeste, han har set længe. Ikke så arkitektonisk, men det her, det er flot. Bjarne Ries. I hvidt og blot. På vej mod mål i Albi. 200 meter. Alle op og stå og klappe. Bjarne Ries i ensom majestæt. Efter en forrygende arbejdsindsats, efter at have styret løbet, selv skabt et udbrud og selv kørt fra alle, der ikke kunne følge med. Sådan. Ja, hej med dig, Bjarne Ries. Og velkommen til Albi, den anden danske etapesejr og Ries i storhed. En forrygende triumf for Bjarne Ries, og her kommer koblet. De kørte meget ind på ham, men nåede ham ikke, heldigvis. Og selv ikke Abdu Djabalov kan slå Skudata på stregen. Men pyt med det. Etappesejr til Bjarne Ries i Albi. Det er forrygende. Han passerer med den triumf her. Passerer han Pulnikov og nærmer sig Leblanc fra Frankrig. Sådan. Vinder på en varm dag i Albi. Efter stor, stor kørsel. Og et par Polsi-ryttere kom ind her i mål nu. Tydeligt tegn på, at de har slidt i det. Men ham her kunne de ikke hente. Er det? Ja, her er billederne af endnu en stor dansk cykelpræstation. Bjarne Ries vinder sin anden Tour de France-etappe. Sidste år var det 7. etappe i Chalon-sur-Marne. I år er det altså 13. etappe i Albi. Og forståelig glæde hos den danske rytter her. På de næste pladser var det spurtkanonerne, der her efter Bjarne Ries var blevet kørt i stilling. Vi ser feltet i jagtende vinderen Bjarne Ries her. På 2., 3., 4. og 5. pladsen har vi Svorada, Abdu Djabrov, Martinello og Capelle. Og udfordrende til dagens fødselar, Miguel Indurain, falder fra en efter en. I dag stod Tony Rominger af, og den gule førertrøje, den klæber nu til Indurain. Og langt, langt efter manden i gult her, Indurain, følger Virenk, Delas Cuevas, Luc Leblanc og Pulnikov. 5 sekunder efter Pulnikov. Helling fortæller om 10 minutter og 40 sekunder til Rolf Sørensen her fra hans gruppe, hans kvintet. Styrt i feltet. Lance Armstrong. Nej, Hebner. Jens Hebner er det, den tyske mester, der ligger her og har fået en alvorlig skramme fra Alcala. Her ser vi styrtet. Der er uroen, og så glider cyklen under Hebner, der faktisk skubbes af socialrytteren, der lige nøjagtigt holder balancen. Jeg tror, det er Pansek, der lige nøjagtigt når at danse udenom på cyklen bagved ud rabatten og frem. Og Stevens forsøger. Stevens angriber. Stevens prøver at komme væk. Rolf Sørensen er straks efter ham. Og det er sådan, vi skal se ham køre. Lad bare Sørensen og Stevens komme afsted her alene. Det vil ikke betyde noget. Det er en fordel for Rolf. Men mon Stevens vil fortsætte. Ja, hvorfor ikke? Så er der i hvert fald en anden plads hjemme, hvis de to er kommet i samarbejde og holde de andre væk. Og selvfølgelig chancen for en første plads hele tiden. Ja, vi var inde på det før. Det er hans eneste chance, Stevens, mod Sørensen, som er så
spurtstærkere vil gøre mod slutningen af en etape. Og det er også chancen for Sørensen at komme væk. Og så skal Jermann bare bakke af i gruppen, i trioen bagved. Og vi så, hullet var blevet stort nok allerede i det første antrit til, at det er værd at insistere på det. Er der ingen tvivl om, at Stevens gerne vil have Sørensen til at bestille noget mere, til at bruge nogle flere kræfter nu. Og man også kan sige, at han så sandelig selv brugte mange til at løsrive sig og til at holde tempoet oppe, til at skabe hullet. Kilometer for Rolf Sørensen og Stevens. Og så vil Sørensen forhåbentlig kun have en melding. Og mere end et minut er de efter her, forfølgerne. For rigtigt, han siger nok bare til Sørensen, du skal bare vinde over ham der. De sidste 3 kilometer. Og oven i en mulig sejr, så her, hvor det går fuldstændig i stå i forfølgergruppen, og Jermann virkelig lojalt udfører sit arbejde, med, som er ved at bremseklods simpelthen. Og Stevens her vil prøve at se, at man kan få styr på Rolf Sørensen. 2 kilometer. Ja, det er så, Sørensen allerede i sine attityder forbereder sig på spurten. Strækker benene. Rigtig sprinterattityder. Og de når ikke op. Det er en kendsgerning nu. Vi skal ikke glemme, at han var i nærheden af den gule trøje tidligt i løbet. Virkelig i nærheden. Med meget gode muligheder for at erobre den. Og så må det have været lidt desillusionerende på det tidspunkt. Men se her, Stevens. Bare han nu ikke får det til at gå helt i stå. Sørensen er kold. Det ved vi. Og han er ikke specielt bange for nogle af dem bagved. Hvis de skulle komme op. Der tror jeg, at Stevens har grund til større bekymringer. Men sjældent at se, i hvert fald i nyere tid, end så duellerende, eller sådan en duel her. Fuldstændig som en sprintermatch på bane. Totalt. Og Sørensen giver sig ikke. Der kunne de så hilse på feltet, som kom i den anden retning. Og kunne overvære duellen. Næsten. Og hvor længe så Sørensen blev ved med det her? Det er lige før, man begynder at ryge igen. Stevens. Koldblodighed. Tempo. Det er virkelig koldblodighed. Og så Sørensen. Sørensen i god position. Sørensen. Ja, han skal tage ham. Ind på de sidste 300-400 meter. Stevens op og ned i tempo. Hele tiden holde øjne. Men ikke Sørensen lige pludselig hugger til. For den stange-effekt, vi ved, han har. Nu kommer han. Sørensen træder ind. Sørensen kører spurten. Han åbner den. Som vi kender det, en lang spurt. Og han bliver ikke til at hente. Steven kan ikke hente ham. Sørensen. Han holder. Sørensen holder. Sørensen kommer ind, og han vinder 14. etape. Ny dansk triumf. Et mirakel næsten her i Montpellier. Det var godt, vi kom ud af Lourdes og til Albi. Her hvor de virkelige mirakler sker, han er sagt, i hvert fald i sportens verden. Etappesejr til Sørensen og 2 danske etapper i træk. Nej, Jermann træder godt igennem. Og Jermann, uden de store problemer, for han er ved. Og Giotto, og se tiden ud til venstre og nederste billede. Der kommer Abdujabalov også. Her er lige ved at komme for tæt på, ikke ind i barrieren igen. Vi har haft det styrt, nemlig på første etape. Det der kostede Chalabert og Nielsen, men her vinder Abdujabalov. To altså de andre sprintere, det gør han næsten hver gang, at det gælder sekundære placeringer.
Rolf Sørensen kørte et utroligt veldisponeret løb. Han gik med, da onserytteren, den lille tætte Neil Stevens fra Australien, stak afsted. Som kattens leg med musen i et intenst taktisk slag vandt Rolf Sørensen fra Danmark. Og som vi kan se her på stillingen, altså Sørensen, Stevens, Jermann, Girotto og RV. I den samlede stilling var der ikke noget at gøre ved manden her i gult, Miguel Indurain. Først her har vi Sørensen, og her har vi Miguel Indurain, og de fem mand forrest i klassementet er de samme, Virenque, de la Cuevas, Leblanc og Pulnikov. 20 km igen. Og 11 mand i front med omkring 8 minutter ned til feltet. Et felt, hvor Indurain sidder, og hvor også Bo Hamburger sidder helt fremme. Og Bjarne Riis og Rolf Sørensen må formode at sidde. Men her er de forreste, der har været ude på et langt, langt udbrud. På vej ned er næst sidste forhindring. Den sidste venter forude. Den venter godt 10 km forude og hedder Alpe d'Huez. Forholdsvis ro på i feltet her. Og også Rolf Sørensen var synlig. Og her er frontgruppen på vej mod Burg. 18 km, altså 5 km til foden af Alpe d'Huez. Klargøring. Inden de skal arbejde det djævelske bjerg, Alpe d'Huez. Og vi må også konstatere, at Indurain sætter så hårdt på feltet i år. Altså, de frygter ham simpelthen så mange af alle de andre, så der er ingen af de store navne, kan man sige, i bjergsammenhæng, der sidder i den her frontgruppe. De sidder nede ved Indurain, har ikke udfordret ham indtil nu, og gruppen her har et stort forspring. Ja, det er taktiske baggrund. Helt klart. Der er ingen Virenque, der vil forsøge sig i dag. Eller Luc Leblanc, han fik så også en ordentlig afklapsning, efter han havde forsøgt i går. Der faldt han på plads. Men regn viste, hvor skabet skulle stå. Pantani, kan man vente, at han kan igen og vil igen? Det er i hvert fald den eneste, jeg umiddelbart vil tro på det. Og så begynder det for de forreste. Danske flag, det er det første, man får øje på. Og allerede ryttere, der er sat. Santa Romia er væk. Eli Forrest, Conti, Cengalta. 9 minutter og 10 sekunder til feltet. Fiorini bager, så forsøger Conti selv. Conti er afsted. Nu angriber han, nu udfordrer han virkelig de forreste. Som vi har forudset, så er det ham, der åbner faldet. Bragt sig selv i en glimrende rampe for et angreb. Til 11 på 11. pladsen, 17 minutter efter. Og hul ned til de øvrige. Det er det karakteristiske billede af Alpe d'Huez-stigningerne. Når hårnålesvingene, som vikler sig ind i en anden på den måde, man kan se dem alle oppefra. Godt kørende her, Festina i spidsen for det jagtende felt sammen med Banesto stadigvæk. Feltet
inden på stigningerne med Pascal Avé forrest. Det er altså en langsigtet taktisk plan i dag, der ser ud til at bære frugt. At komme med ligesom næsten kamufleret i en gruppe af ret ubetydelige folk i en samlet stilling. Og selv har han meget store muligheder for at avancere. Kan han modstå den intense jagt fra koblet her? Bjarne Riis er med. Bjarne Riis står op midt i gruppen med sin lyse pande. Ja, det får en til at også så meget mere over, at han havde den off day i går. Men en mand, der slider, Conti. Så det fortsat glider udmærket for. Nu er Pantani frem i en position, hvor man kan næsten ane, at han har lyst til at accelerere. Han ligger og lurer der længe. Ude til højre i billedet er han. Og så vil jeg gerne antage angreb. Pantani angriber. Endnu en gang. Ja, det er et utroligt antrit, han har, det må man sige. Det er virkelig rent bjergrytter. Det der kunne skifte på den måde, tempo accelererer så voldsomt. På så stejle stigninger. Og Varenk går efter ham. Varenk tager handsken op fra Pantani og kører efter. Men kan være rent det. Imod, det er det, man gerne vil se, at nummer to i klassementet angriber den gule trøje. Og Indurain har i hvert fald ikke reageret umiddelbart. Han er stadigvæk tilfreds med Gerard Ruiz tempo. Det passer ham bedst. Det føles Grini. Og Varenk forbi Aldag. I jagt på Pantani. Som om Pantani allerede er fløjet helt væk. Og der er nu også god fart på Varenk. Varenk er 7.56 efter Indurain i den samlede klassement. Pantania 11.55 efter, Conti 17.53 efter. Og vi har Riis siddende i gruppen med, og jeg tror også Hamburg og Riis i hvert fald i gruppen med Indurain her. Las Cueva sidder der, Luc Leblanc sidder der, Okromov sidder der. Riis hænger med foran Davi. Conti på de sidste kilometer. Tredje sidste sving. Conti lige ved at blive væltet. Og så kører Indurain frem. Så bliver det spændende at se, om Riis kan hænge på det tempo. Eller vil prøve på at hænge på. Sylle prøver. Det kan betyde minutter, selvom der ikke er langt til mål. Så Camargo har kørt forbi her, Pantani. Og Conti nærmer sig.
forfølgeren Pantani. Og sprængt gruppe af Indurain. Og her er Roberto Conti på vej ind på opløbsstrækningen til en meget, meget fortjent sejr på Alpe d'Huez. Men fra Fuenza, den 30-årige Roberto Conti, vinder af Alpe d'Huez-etappen 1994. Colombianeren Juan Ahora kører ind på opløbet som anden mand. Også efter udmærket taktisk kørsel, men følger Conti kunne han ikke. Og Indurain trækker virkelig igennem og viser tænder igen. Udo Bøls med Eli på hjul som tredje og fjerde. Og Perini lige efter. Og så kommer Pantani. For fuld fart. Men for sent. Marin kommer her. Og så han vil tage tid på Indurain. Og allerede her kommer Miguel Indurain. Og nu er det kun Luc Leblanc, der kan følge ham. Og det interessante er, at Luc Leblanc nu kan passere Armand de las Cuevas. Og her kommer Ries, kæmpende op mod målstregen foran Pascal Ave. Og virkelig en slidt Bjarne Ries, der var plaget af sygdom i går. Men alligevel formår at kæmpe sig ind over stregen, kæmpe sig op her som nummer 23 på Alpe d'Huez. Bo Hamburg går i trioen med Mejia. Og igen en glimrende præstation. Og her har vi så vinderen af etappen, der sluttede på toppen af Alpe d'Huez, Roberto Conti. På de næste pladser, Buenaventura, Bolz, Eli og Perini. I den samlede stilling er det stadig Miguel Indurain her, der er i den gule førertrøje. På de næste pladser har vi Virenque, Luc Leblanc, Armand de la Cuevas, Pantani, og på sjette pladsen kommer så Dan Quick. Og her er de, har kørt 17 kilometer. Der lures, der kigges. Indurain holder godt øje. Der skal lave i anden position lige efter Bernard. Og Ries derovre i sin traditionelle stående stilling har allerede åbnet blusen. Ries kørte sig frem i forreste række, inderst. Pantani har været nede. Pantani, en af dem, man havde håbet på, kunne lave noget i dag. Forståelig frustration, irritation, lad os ikke håbe, at der kom til skade. Fortsat Ries til højre i forreste linje. Ja, her tror jeg, det er ved at være overstået for 24-årige Pantani. Regenerer til sydenlande. Kan i hvert fald slet ikke holde fart på cyklen. Ser ud til at have det rigtig, rigtig skidt. Du har ret, Jørgen. Det er som et postkort. Det er som om feltet har stillet sig an til fotografering. Ja, lad os se. Han kommer nok med over. Men man fornemmer næsten, at hvis han selv skulle bestemme, så stod han af. Og nu er altså 22 kilometer, hvor det stort set går nedad med et fald som her.
Og så venter Col de Madeleine. Og så igen klargøring inden opkørslen. Festina har sat sig frem. Og måske bliver der en gruppe her på 8-10 ryttere. Men du får i front. Og Ries er med. Bjarne Ries med i udbruddet. Men allerede her er feltet. Hvor Indurain er helt fremme. Og endelig en udfordring til Indurain. Men her kommer han. Eller her kommer feltet op. Ries fortsætter. Han insisterer på at holde gruppen fremme. Og der er ingen tvivl om, det vil give resultater, hvis han holder det tempo. Ries Ukrumov. Det er næsten holdkørsel. Cykel bliver sat. Og det er moralsk, som jeg var inde på, virkelig flot af Ries at rejse sig efter det store dyk, han havde. Hvor han faldt fuldstændig sammen næsten på Mont Ventoux. Og Miguel Indurain vælger sin vanlige taktik, holder et hårdt tempo. Og ny tid siger 55 sekunder til Bjarne Ries Ukrumov fremme. Den lille Nelson Rodriguez, der gang på gang har været ude, men uden til stor held. Det er på Hamburger med i billedet. Fremragende at se på Hamburger til stede. Og her er Pantani. Til Sydlandet nogenlunde restitueret med hos Indurain. Og her er Rolf Sørensen. Rolf Sørensen prøver at hænge på. Og Bo Hamburger er altså også sat godt oppe midt i gruppen. Og Ries helt fremme. Fornem dansk præsentation igen. Sidste tid, vi har fået på Ries, er 1.43 til feltet. Altså ned til gruppen her. Og så kommer Pantani. Pantani kører. Pantani angriber. Manden, der blev såret først på etappen, med Ring går med. Og der bliver ikke rigtig svaret bagude. Ja, denne gang gjorde Ring det rigtige. Gå med Pantani. Lige med det samme. Det, som han forsømte på Mont Ventoux, hvor han kom for sent afsted. Nu kører Indurain selv frem. Nu skal hullet lukkes op til Pantani. 1.30, og hvor meget har de ned til? 1.40 ned til. Det er altså afstanden fra Indurain op til Ries, men den er nok mindsket noget med de ryk, med de accelerationer, vi ser i øjeblikket. Ja, Indurain kører meget, meget lidt her op til Pantani. Ja. Her på vej mod toppen er Col de Madeleine, Ukrumov, Ries, Nelson Rodriguez. Der udfordrer han vel ikke Varenk i sprint. Det gør han. Så sandelig er det ikke, han sætter Varenk på plads her. På toppen af Col de Madeleine. Kigger på ham i det, han passerede. Og så går det nedad. Og godt 1 minut og 15 sekunder har Ries Ukrumov. Men der skal køres igennem, hvis de skal holde Indurain væk. Vi ved, hvor mesterligt han kan køre nedad. Rolf Sørensen på vej op mod Indurain-gruppen. Og en sidste tid til Bjarne Ries Ukrumov er 1 minut og 50. Og se, det der ser jo ganske godt ud for Ries og Ukrumov. Og nu springes det i stumper og stykker ned i feltet. Der er mere end 30 km til mål. Hamburger sidder med. Hamburger herude til venstre. Går med i angreb på Bornehotter.
Det er Munoz Fernandez. Munoz Fernandez og Bo Hamburger. Og her, Brøkking. Og de får lov at sætte afsted. Hamburger-trioen har fået godt hul, er kommet godt fri af hovedgruppen. Bjarne Riis er altså helt fremme i forreste gruppe. I en forfølgergruppe på tre sidder Bo Hamburger, og her i Endorain-gruppen Rolf Sørensen. Men her bliver Hamburger-trioen til historie. Og så må vi bare håbe, det ikke har kostet for meget hos den unge dansker. Og så kører Ukumov. Ukumov stikker. Rodriguez efter ham. Riis er væk. Rolf Sørensen fortsat med at se ham ud til venstre. Her er Riis. Rolf Sørensen kører. Jeg tror, Rolf Sørensen er på vej i udbrud. På vej væk fra gruppen. Det er han. Det er utroligt. Tror du ikke, Bjarne Riis bliver meget forbavset, når han ser Rolf Sørensen komme op? Her, Rolf passerer Riis. Jeg tror ikke engang, Riis vil forsøge at følge med. Her bliver Riis hentet. Ej, men nok har svært ved at sidde i den her gruppe også. Og så kommer der nye angreb. Så Pantani angriber. Attenzione, Pantani. Og det går stærkt. Og det har der Rolf Sørensen. Bare han ikke bliver alt for desillusioneret nu, når han ser Pantani komme forbi. Det skal han ikke blive, for det var endda meget pænt hul, han havde. Og 5 kilometer ind. Det vil sige, der er 3 minutter op til de første. Op til Ukumov og Nelson Rodriguez. Og så er det Moto 1, der kører her. Miguel Indurain. Her er Rolf Sørensen, der bliver hentet nu. Men har leveret en fornem præstation. Sin bedste nogensinde i bjergene. Ukumov, Nelson Rodriguez, kan se rammen herhenne, den hvide ramme, der fortæller, at det er den sidste kilometer, de kører ind på. Og her er Pantani, der hele tiden puncher. Og så højt tempo af Ukumov. Og så kommer Rodriguez. Rodriguez kommer. Og han kører forbi. Rodriguez kører forbi. Ukumov. Gevis balance slået af den lille Nelson Rodriguez. Det her forfølger en Pantani, så tæt var han altså på. Pantani, der fik den frygtelige start på dagen med styrt. Og var lige ved at udgå, men altså kom tilbage igen. Her på vej ind på en tredje plads. Og Verheyen udfordrer og vinder spurten foran Indurain og Sylle og Luc Leblanc. Og her Rolf Sørensen, der har fejtet så flot, kæmpet så fascinerende hele dagen og kommer flot ind som nummer 13. Og her Bjarne Riis, sej, flot indsats. 149 km over tre bjerge i udbrud. Og her vinderen af 17. etape, Nelson Rodriguez fra Colombia. Efter ham kom Ukumov, Pantani, Virenk og Indurain. I den samlede stilling er Indurain fortsat i gult, efterfulgt af Virenk, Pantani, Luc Leblanc og Conti. Etape. Der er kørt 96 km af de i alt 174,5, der skal tilbagelægges i dag. Og det betyder, at de nu er på vej op mod Col de Marais. Udover Col de Marais skal endnu et kategori 1 bjerg bestiges i dag. Det er Col de la Colombia. Og det betyder, at rytterne i dag skal op over pashøjder på 1467 meter og 1613 meter. Det er, hvad der ligger forude, og når man tænker på, hvad de har været igennem, ja, så er det virkelig vanskelige forhold, der bliver budt de
de 126 ryttere, der var til start i dag. Og det er Kasputis. Heller ikke en rytter, der er nogen trussel for nogen i det samlede klassement. Udover dem, der er lige foran ham. Og det er Abdul Jabarov. Kasputis er nummer 61. Og han er halvanden time efter. Det er interessant at se Chiesa der fremme forrest. Det er uden tvivl for i dag at arbejde for, at Pantani kan få en etappesejr. I dag vil de helst ikke have, at der kommer et udbrud, som ødelægger den mulighed. Jeg tror, det er derfor Chiesa blander sig i Banestos føringer. Musso bagerst i feltet sammen med RV. Og Rolf Sørensen lige foran. Jeg kigger opad. Og så er der forfølger på. Er det Brøkking igen? Det er det. Erik Brøkking, der to gange forsøgte sig i går, men ikke kom afsted. Ja, det vil sige, han kom afsted, men blev hurtigt hentet igen. Og blandt andre hamburger gjorde ham selskab, og det fortrød han bitterligt bagefter. Og så en lille nedkørsel for Kasputis. Der har 1.11 til Brøkking, og så går der et godt tempo. Faktisk kører fra Brøkking, øger afstanden ned til ham. Og har nu en nedkørsel på 6-7 km, inden det går op mod Croix Fri. Ukumov er kørt. Men forrest altså Kasputis, så Brøkking her i anden position. Og Ukumov efter. Og den rytme er ikke god for Brøkking. Det bliver ligesom i går, tror jeg. Han bliver indhentet, sat ud af spillet. Indurain er oppe. Pantani. Luc Leblanc, Conti. De sad der alle. Sylle kunne man lige ane. Og det er altså første udskilling. Nilsson Rodriguez her. Og Luc Leblanc. Så Brøkking får selskab af Ukumov. Forrest Kasputis. Og nu kan være ringe sig klar. Nu kan alt ske. Og her er virkelig en mur at køre op af. Feltet er angrebet fra lige nu. Når farten havde været sat lidt ned, eller så feltet var kommet op til Endurain-gruppen. Og Ukumov trådte fra Brøkking. Og Bo Hamburger sad der. Det var de der alle tre. Det vil sige alle tre af de fire tilbageværende danskere var i feltet. Her har vi Brøkking, der bliver hentet af Lino. Som man formentlig også må se passere. En bag ved ham, og så forbi. Ingen gang forsøg på at træde med. Han holder bare sit tempo. Har været ude ved sine grænser, Brøkking, igen i dag. Så situationen nu, Kasputis forrest på vej op mod toppen, og i anden position, Ukumov, og nu i tredje, Lino. Ja, det er jo stærkt reduceret felt. Allerede typisk samme situation som for alle andre bjergetapper, at et felt af de absolut stærkeste udskiller sig, og de andre bliver kørt langt bagud. Og mens Kasputis fra Litauen
slæber, ja, så gør Ubrugumov. Ja, kynisk kører han forbi ham. Men han siger der lige et par ord til ham. Og de forstår sikkert hinanden. Og festival på Kroafri. Og det bliver Ubrugumov, ingen tvivl om det. Skal lige nu. Tredje mand over Kroafri. Så her Brøkking. Der stadig har sit eget tempo og koger alene her på mellemhånd. Og her Indorein-gruppen. Indorein-feltet med Varenk. Forrest. Hamburger sidder der. Rolf sidder der. Og her Ries stille og roligt. Men imponerende, at han igen i dag kan være med helt fremme. Og med nedkørsel på næsten 14 km kan alt ske. Kan sagtens ske en samling. Men her rytter, der er langt tilbage. Og vi kigger efter Skibby. Og her har Ugomov sagt farvel til Kasputis. Nøjagtigt som forudset. Han trækker med. Op over Kroafri til hjælp i dalen, og så farvel og tak. Der er så Brøkking snart indhentet. Ja, men han holdt længe i dag. Ja, ja. Gen Ubrugumov. Bjørn Ries hænger på, og så accelererer sig kraftigt foran Indorein. Helt fremme side om side med Pantani. Conti er der, Varenk. Og så kører han. Pantani op og står på cyklen. Indorein følger med. Ja, det er den forskel, store forskel, Indorein svarer med det samme i dag. Ja, han har virkelig holdt øje med at lade sin skygge falde ned over den lille italiener, der prøver her igen. Og denne gang kommer han væk. Det var meget hul foran. Nej, det er ikke meget. Indorein er der. Lige nu forbi Kasputis. Og det er altså de næste efter Ugrumov. Situationen nu. Ugrumov, lige nu. Kasputis. 33-årige lette. Piotr Ugrumov. Der for alvor brød igennem i Italien rundt for 2 år siden. Her for anden gang over et stort bjerg. Højt dræbende tempo. Sat af Luc Leblanc. Med Pantani på hjul. Indorein, Varenk, Conti, Escartin. Og lige nu faldet igennem. Kunne ikke holde trit med Indorein her, der træder først. Med Varenk, han bliver gensat på plads af Indorein. Det er meget demonstrativt. Og her Sylle og Bøls og Ries. Og det er virkelig bjergjagt, det her. Overraskende, at Virenk er så god i forhold til Indorein, som er den store mester i nedkørsel. Og Ukumov nede på de sidste 40 km ind mod mål. 4 km for Indorein og Virenk. Og her bliver det en kendsgerning. Den lange, lige opløbsstrækning. Den 33-årige lette Piotr Ugrumov. Først over Kroafri, derefter først over Colombière. Her først over målstregen fra Gavis Ballandmandskabet Piotr Ugrumov. Ja, det er som om Indorein spiser ham i dag. Indorein åbner og viser tænder. I dag lader mesteren ingen tvivl om udfaldet. Se alle de danske flag til højre. Og en mester i mål. Og så er spørgsmålet, hvor lang afstanden er nede til Pantani. Pantani 45 sekunder efter Indorein. Og her Luc Leblanc lige efter. Og forfølgerne her med Rolf Sørensen. Med Bjarne Ries. Og i dag er det Ries, der spurgte frem. Først Kasputis. Og Bjarne Ries i mål her. Foran Rolf Sørensen. Pulnikov på vej ind.
og Bo Hamburger trækkende gruppen bagved. I går trak Ugrumov det store læs op mod Val Thorens, men blev snydt af colombianeren Rodriguez. I dag slog letten altså til og vandt etappen. Manden i gult er fortsat Indurain. Ugrumovs fornemme kørsel betød, at han hoppede fra 6. pladsen og helt op som nummer 3 i klassementet. Bjarne Riis og Morsin ubetingede de to. Der har Rolf Sørensen tredje bedste tid. Han er kun 4 sekunder efter Jean-François Bernard, som jo er kendt som en virkelig stærk temporytter, især i terræn som det her, har jo vundet en enkelt start blandt andet på Mont Ventoux. Og efter, hvis vi kigger ned på 24,1 km, ja, der er Skibby nummer 5. Og jeg fik vi Skibby ind i en tid, der hed 29,54. Og her på Hamburger. Men Hamburger fik tydeligt et knæk på Val Thorens i forgårs. Piotr Ugrumov. Og han kan virkelig skabe sig et avancement. Så han er sted. Og her har vi Bjarne Riis. Riis, der også har kørt hurtigt i starten. Og fra Riis til Sylle. Sørensen har bedste tid nu efter 33 km. 24 sekunder bedre end Moté. 27 bedre end Fobrik. 57 bedre end Ferrini. Og 59 bedre end Skibby, som vi ser her. Indurain, der kan sætte det hele på plads endnu en gang. Og så er alle på ruten. Og her var Sørensen på vej ind. Og det lykkedes ham ikke at slå Bobrik, men en flot tredje. Det var det lykkedes ham at slå Bobrik og komme ind på en flot tredjeplads efter Moté og Sejna. Og Tani. Der blev sat med et kvarter ind over egen på den første enkeltstart over 64 km, men her kører fremragende. Og vi slår Luc Leblanc. Larenc. I hård forserende stil. Letten Ugrumov. Vinderen fra i går. På vej mod klart bedste tid efter 24,1 km. Rolf Sørensen brugte 42 minutter og 27 sekunder til at komme hertil. Ugrumov 40 minutter og 18 sekunder. Bernard på vej ind i en fremragende tid. Han har kørt godt op ad bjerget. Han var tredje bedst efter 43 km. Ja, han får lige nøjagtigt skubbe Rolf Sørensen ned på en fjerdeplads. Fik Bo Hamburger i mål lige nu. 1.32.06. Men Varenk. Dårligere end Sørensen. Ugrumov er kun halvanden minut efter ham på tredjeplads, så det er, som det ser ud nu. For længst overstået med den. Og også Pantani vil passere ham. Og Leblanc. Holdkammeraten Leblanc. Der er 2 minutter efter. Og her allerede har vi Indurain.
men ikke så hurtigt som Ugumov. Ugumov, der kom forbi de 24,1 km i 40.18. Altså næsten, eller han er et minut hurtigere end Indurain. Og det er virkelig overraskende. Og altså kun tredje bedste tid, 1.18 efter Ugumov. Og her er Ries på vej ind. Placeringen som nummer 8, 1.29.3. Og her var Renk har været nede, og Frank, jeg tror, han har været styrtet, eller har han haft en defekt. I hvert fald var han af cyklen, men var Renk oppe igen, kæmpende for sin placering inden blandt de fem første. Hård acceleration. Fighteren var Renk i kamp med bjerget. 10 kilometer fra Pantani. Pantani, der var 1.19 efter ved 33 kilometer. Men det var før Indurain. Så teorierne vil florere efter den her etape. Hvad ville Ugumov have kunnet, hvis han ikke havde, og så videre og så videre. Det vil det handle om. Og det kan man så se bruge som udsigt til næste års Tour de France. Næste duel. Så har vi en duelant mere for uden rumlinger. Sylle på vej ind. Også han dårligere end Rolf Sørensen. Og han når det lige nøjagtigt. 5 sekunder bedre end Rolf. LeBlanc ind i ny bedste tid. Luc LeBlanc, 5. pladsen. I øjeblikket. 1.22 mellem ham og Pantani. Og ny bedste tid, fremragende præstation af Luc LeBlanc. Det er sådan en sjældent situation, men Indurain står op. Jeg siger noget om stigningsprocenten også. Og måske også hans stillstand er, ja, er at skulle presse sig selv for seere. Han ved hele tiden, at han er i færd med at lide et opsigtvækkende nederlag til Ugumov her. Men allerede her kommer Pantani. Der vil slå Luc LeBlancs tid. To minutter og 12 hurtigere end LeBlanc. Og her kommer Ugo. Det er ikke nogen tid. Jeg tror, han har sprængt alle rammer. Og der er noget, der tyder på det. Han vil i hvert fald få klart bedste tid. Nu er han 2 minutter bedre end Pantani. En 1.43 slår han Pantani med. Herovre kunne vi lige ane, hvor rank her har vi ham. Ja, en tid, der er 6 minutter dårligere en vindertid, Ugumov, så står op i hjørnet. Her bliver det 6 minutter. Og
Rolf Sørensen nummer 9, Bjarne Riis nummer 16. Og Indurain, klart slået af Piotr Kukumov. Og altså dagens etape, den 19. i Tour de France, vundet af Piotr Ukrumov. Herefter Pantani, Indurain, Luc Leblanc og Charlie Mottet. I den samlede stilling, selvom han blev slået i dag, er det fortsat Mikkel Indurain. På andenpladsen Ukrumov, Pantani, Luc Leblanc og Richard Virenque. Rullende stille og roligt ind mod Lac Saint-Jean og på vej ind. Når de kommer i mål, så er der tilbagelagt 3.800 km. Næst sidste etape er i gang. I morgen slutter vi af på Champs-Élysées. Men som de kan se, så er det et felt, der virkelig ruller stille og roligt. Det hårde slag, eller de hårde slag i bjergene er overstået. Ja, det er et spørgsmål om, hvem der tør bryde freden. Det er som om, det er en stiltigende aftale. Men når Hamburg ligger så langt fremme, også sammen med Dag Otto Lauritzen, så kan man jo altid spørge sig selv om, det er fordi han er i hvert fald vagtsom, oplagt, og godt kunne tænke sig en udflugt. Som Skibby jo siger, eller sagde i går, meget præcist, at det er jo ikke noget, der deles ud sådan rundhåndet, og alle skal have en sejr. Det er jo ikke Holiday on Ice, det her. Ja, det er han ret i. Vi må heller ikke være for grådige. Vi har fået så flotte præstationer af danskerne, men man kan selvfølgelig godt have forventninger alligevel med til Skibby. Det er jo ikke forbudt. 51 kilometer ind, og mørkt over rytterne. Og her ser vi hen ud over et af plateauerne i Jura med søerne og de dybe kløfter, hvor floderne som Dub og Anne løber samtidig underjordisk nede i klippen, og så kommer den frem. Vandet, som vi ser om foråret, strømmer ned fra den smeltede is. Hvis de er utilfreds med tempoet, så er det den her gul her, der bestemmer. Det er chefen. Ja, så kører Røje frem. Ja. Og kigger på de uvordens unger. Nyt angreb. Simon, 25 km ind fra François Simon, der kører ind igennem La Bergement Sainte-Marie. Det er egentlig underligt, at Abdel Dabrov ikke sender sine folk lidt mere massivt frem. Man må have tro på, at Juana Horta Cabello sammen med Banesto-mandskabet her kan gøre arbejdet. 14 kilometer, og der bliver spist op nu. Se, Polti straks fremme med to mand. Ja, må det ikke farten bliver netop som et ekspresstog, for nu er ind mod mål. Blandt andet, ja, eller først og fremmest for netop at undgå andre folk, der forsøger sig på egen hånd. Så der er igen angreb. Prøv at følge rytteren til højre for. Ganrytteren her. Senior. Med et pænt hul. En god acceleration fra Eddie Senior. Fire kilometer. Men her er det sket for Senior. Igen. Neutralitet, men højt tempo. Og så er det ved at være sekunderne for Skibby, hvis han skal prøve. Og han kommer her. Jesper Skibby i angreb. Men straks sætter Christian hen efter ham. Nu kender de Skibbys evner, men han kommer væk. Han kommer fri. Skibby fortsæt. Ikke kig så meget tilbage. Skibby resignerer.
tror ikke på det. Ved samarbejde med de andre, det er Dækker, der kører. Skibby ind på hjul, og Christian Henne bliver frem i front. De sidste kilometer. Og ikke i hvert fald virkelig en farlig mand her. De har tidligere været ude i dueller, Ekimov og Jesper Skibby. Ekimov, tidligere verdensmester i forfølgelsesløb. Og tidligere vinder en etape netop på denne måde i Tour de France. Han var tæt på futuroskop. Men der lykkedes det ikke, og det gør det heller ikke den her gang, tror jeg. Her, Ekimov, 2 kilometer fra ham. Og lige her feltet. En forrygende jagt, en forrygende finale. Jeg tror, det er Rolf Tørnsen, der sidder helt fremme. Poli er med. Sørensen prøver at komme fri. Og så er der kontraangreb. Danis igen. Effekt midt i feltet. Rolf Sørensen resignerer. Vansella kører frem fra GBMG. Store Girotto også med nu her. Går frem, kører ind på den sidste kilometer. Girotto til højre. Danis. Ind mod de sidste 500 meter, Polterytteren kigger sig tilbage. Hvor er Abdujabarov henne? Girotto, lurerne. Og så den lille Kesa. Kesa kører. Kesa helt ud til højre. Skibby ligger midt i billedet. Det er Mario Kesa. Ind på de sidste 200 meter. Kesa kommer Suarada frem. Suarada midt i billedet. I den røde med de røde lyserøde skuldre. Lampre har vundet. Dels ved ham og dels ved Conti. Og det bliver Abdujabarov, der står Suarada i dag. For anden gang lykkedes det for Abdujabarov. Og flere polterryttere løfter ham i mål. Men en rolig dag med en eksplosiv afslutning her sat i gang af Suarada. Og se så Abdujabarov. I grønt. Dengang var han sikker som katten. Og her sikkert inde foran Sporada. Og Ries ind på en femteplads. Og vi ser Ries midt i billedet. Lige bag ved Sporada, som han holder hjul på. Og så kommer Abdujabarov frem foran Ries der, der bliver trukket med af de to sprintere. Abdujabarov vandt altså ubarmhjertigt spurten foran Svorda, Martinello, Phil Andersson og veteranen blev nummer 4, og flot og Bjarne Riis kom ind på femtepladsen. Miguel Indurain er urørlig i den gule førertrøje. 5.39 er han foran Ukhromov på tredjepladsen. Pantani 7.19 efter, og så kommer LeBlanc og Virrain. Og rækken nærmest endeløs. Thank you.
Seigneur. På det ligeledes sårede kandemandskab med tre ryttere, nøjagtigt som CVM. Følgerne. Der er virkelig ingen pardon, der bliver virkelig, og selv Olaf Ludwig. Ja, det er vinderen her fra 92 med den grå hjelm, og det er ikke normalt, at han selv deltager i jagten. Det er han meget sparer på sine kræfter, og de andre kører med. Det var meget sigende det, at han selv kører med der. Så det er hårdt at modstå presset fra dette her felt, som jagter så voldsomt. Og meget imponerende, at de nu har et omkring et minut. Og det var næsten det, at han præsterede Bjarne Riis, da han vandt sin etape, da han kørte ind i Albi som en meget, meget stor vinder. Så mister omkring 7 sekunder på den sidste omgang. Tempokongen Kasputis. I fuld tråd. Hamburger overtager. En lille, viljestærke mand med det sympatiske hug. Andrew, der er den, der hurtigst kommer væk fra front, også bliver den farligste mand for Hamburg, og hvis de kommer hjem sammen. Det er også en ultrakort føring, Jörg Müller tog lige nu. Det er ikke et godt tegn. Primært senior Kasputis og Hamburger. Det er jo ikke, fordi de ikke vil. Det er, hvis de sidder lidt over, så er det, fordi det er ved at være udsolgt hos nogle af dem. Et pust her, obelisken med inskriptionerne, hieroglyfferne. Her 40 sekunder er der gået. 45 sekunder. Til kvintetten. Trækkes godt igennem og kæmpe som positionerne nede i feltet. Gruppe er næsten ved at rive sig løs her. Ja, så fik Ludwig der arbejde for den 5 øre. Det var en ordentlig føring, der blev lavet der af telekommanden. Lade hul i feltet. Forhåbentlig ødelægger rytmen en lille smule med det her. Det tror jeg nu ikke rigtig på. 43 sekunder. De er fortsat fremme. Her er de forreste igen. Hamburger i midten. Og på vej op mod mål for næst sidste gang. Jeg må sige, at det er en præsentation af sig selv og af TVM, at Bo Hamburger får foretaget her. Hamburger i udbrud på 7 af de 8 omgange. Så Uno. Først ud Telekom, se Abdu Jabadov kører sig længere og længere frem for at piske de forreste. Tjerkov har faldet lidt tilbage i Luc Leblanc her. Og må ikke flere af de franske ryttere også har interesse i at forvise sig, måske kører sig helt frem i front i en eventuel spurt. Hamburger trækker over Concordpladsen
ind på opløbstrækningen for næst sidste gang. Nummermanden står klar heroppe med et ettal. Skamlen er også klar, Bo Hamburger. Nu er der om at holde den sidste omgang rundt. ...6,5 km tilbage af det 81. udgave af Tour de France. De sidste 6,5 er de i alt 3.972 km. Og det er begyndt at småregne. Virkelig fugtmættet luft. Og det kan blive farligt både for feltet og for udbryderne. Og der er ingen tvivl om, som du var inde på, der bliver kørt igennem nu. Ja, det er meget dyrt. Hver meter er meget dyrt. Det er et utroligt forfølgelsesløb, der er i gang. Tak også til Lauritsen fra TVM op, også for at bakke af, for at lave uro, for at blande sig. Rolf Sørensen ude til venstre. Og giver Rosso på sit baghjul. Og se, der er øget igen. 2 sekunder. Det er selvfølgelig ikke meget. Men alene det, de holder hullet. Holder afstanden til feltet her, der jagter så hårdt. Nu er det kun det taktiske spil næsten, der kan ødelægge det, der kan holde tempoet. Ja, fortsat er samarbejdet kolossalt godt. Hamburger frem. Andro. Jørg Møller, Senior og sidst Kaspusis. Danske flag. Hver gang Senior tager en føring, er det bund i den. Han giver sig virkelig. Når jeg var flere danske flag, goddag. Irman trækker. Ja, det kan tyde på, at Polti er, at de har... Ja, det er også Lauritsen i anden position. Det er godt tegn. Virkelig godt tegn. Og det tyder på resignation simpelthen. Chiesa prøver at køre. Det er Vancella. Er det Rolf, der kører? Det er Rolf, der kører, tror jeg, ud til venstre. Rolf Sørensen angriber. Takten Motorola-mand på hjul. Og Mario Chiesa. Lige til at sige, så har vi balladen. Men det er jo cykelløb, det er vedløb. Altså foran. 5 mand med Bo Hamburger. Og på jagt efter dem. Feltet med Rolf Sørensen helt i front. Der er trukket yderligere 10 sekunder ud af frontgruppen, som vi har her med Kaspusis for os. Og man må sige, 3 danske etappesejre. Danskerne har virkelig skrevet deres navn i det her Tour de France, og det gør Bo Hamburger fortsat. Ja, det vil jeg mærke, en Bo Hamburger, som ikke bestemt ikke har sparet på kræfterne i løbet som helhed, som ligger på en 20. plads. Det er for stort arbejde. Sammenhængende stykke arbejde i bjergene. Og som har lært meget i år. Ja. De har store løfter for fremtiden. Thierry Marie har sat sig frem. Og nu er det virkelig de hårde drenge, der kører. Ja, det virker virkelig som om sprinterne, sprinterholdene, der ved at tabe slaget, ved at miste grebet om forfølgelsen. For 20 sekunder, siden de passerede over for os, de 5 udbrydere. En lille halv minut. Og det er næsten 35. 42 sekunder har de. Det er utrolig godt holdt modstået det pres,
som har været fuldstændig konstant. Og vi har blevet hul i gruppen her. Det er Gint Senior, der har frembragt det. Bo Hamburger hænger godt med. Kører helt frem nu i front. Ja, der bliver ikke meget tid til taktisk kørsel i denne her gruppe. Så hårdt som de bliver jagtet. Nej, det er simpelthen fremad. Og der er Bo Hamburger virkelig en hurtig mand. Det er ikke godt, at han har sendt os to til kortenføring her, som om han allerede har begyndt at tænke på en afslutning, og der kører måske tak fra Andrew, ligger og lurer i hvert fald. Hamburger er opmærksom. Vi så, da så snart Cambargo reagerede, da han kørte, der reagerede på Hamburger armbundet, det skal han også gøre nu. Det er der går der opad. Han er en lidt mand, Hamburger. For mig har han tilbage i benene. Andrew, som må komme ud til at være den hurtigste, sammen med Bo Hamburger i kvintetten, vælger altså det lange angreb. Ryge Rappeli ser sig tilbage, hvor Hamburger, han sidder nede i gruppen endnu. Nu skal der altså køre, så skal ikke køre taktisk. Hamburger ser sig tilbage, det er som om han resignerer lidt, har solgt muligheden til Andrew, der kørte ind på den sidste kilometer. Motorola. Ja, det smadrede hold, det startede flot, men god holdkørsel, så gik det i stykker her. Senior går efter. Kasputis kører ham op. Og det betyder, det er godt for gruppen. Den kommer nærmere sig af Frankie Andrews, der her går hen mod Concorde-pladsen. Senior, men de kommer ikke op. Kasputis kører det ikke op til Senior, og Bo Hamburger har åbenbart ikke noget at køre med. Her på det sidste har i hvert fald resigneret bagude. Ligger helt sidst. Frank Andrew ind. Og Hamburger sidst i kvintetten. På vej mod en meget overraskende sejr til Frank Andrew. Men nu kommer Senior op. Senior, der har lavet et stort stykke arbejde i gruppen. Senior kommer frem. Senior kører forbi Andrew, der fuldstændig resignerer. Hamburger ligger nede bag ved at køre. Og her Eddie Senior, man må sige, det er fortjent triumf for ham. Og en fransk triumf, et fransk punktum for den 81. udgave af Tour de France. Og her Frank Andrew ind, og så på en fjerdeplads på Hamburger. Tredjeplads. Tredjeplads på Hamburger. Og her Abdou Djabedov, den store favorit, kører selv fri af feltet. Hans folk er brugt op. Han nåede det ikke. Han kom til Paris, men for sent i forhold til beregning. De resterende er de 117 mand ind. Bjarne Riis her over stregen og Rolf Sørensen. Og den 81. udgave af Tour de France er overstået. Rolf Sørensen ser sig tilbage. Banisterfolkene skynder sig væk. Jeg tror, der er sket et styrt længere nede. I hvert fald stormer alle fotografer ned. Nej, det er det ikke. De skal ned til podiet selvfølgelig. Den store poli kommer hen til os på tribunen. Ja, Andrew har ikke noget svar på Seniors afslutning. Seniors, som har lavet det store arbejde i gruppen. Og Senior, altså ind her. Og vi kan byde velkommen til Paris. Det er en meget træt, tror jeg. Kan du ikke høre mig? Skal vi lige trykke på den der, så er det bedre, ikke? Vi har fået Rolf Sørensen ind og skal byde ham velkommen til Paris, Rolf, efter det bedste Tour de France hidtil og en samlet placering som nummer 19. Du kørte lige her til sidst. Prøv at komme fri af gruppen. Eller feltet? Ja, det var mere et skinudbrud for i avisbladet, men de var for langt væk dem foran. Det var, som jeg havde forudsagt i morges,
at de vil køre herinde efter cirka halvdelen. De kørte så på anden omgang, og det var lidt tidligere, end jeg havde regnet med. Jeg regnede med, at de forskellige hold kunne lukke hullet i hvert fald en gang eller to gange. Og så ville jeg så have angrebet cirka halvvejs, men de fik altså godt hul med det samme, og de har nok troet, at de kunne lukke hullet ned bagfra og holde dem lidt på afstand i starten, for ikke det skulle ske for meget. For mange udbrud. Men der, som sagt, der var ikke så mange folk tilbage, der havde noget i posen. Så men, men du har haft meget i posen, Rolf, på den her tur. Ja, helt sikkert. Jeg har haft det fantastisk godt. Det vigtigste for mig, det er, at jeg har sluttet med at vinde en etape og at komme ud i det her Tour de France med kanonform. Og det tegner godt til de tre klassikere, som kommer i den her måned, plus verdensmesterskabet, ikke mindst. Rolf, vi ønsker dig velkommen til. Vi håber at se dig i aften igen i studiet kl. 20. Ja, det har vi aftalt. Det er godt, Rolf. Hej. Og vi ser endnu en gang, hvordan feltet kommer ind. Abdou Djaberdov alene i den grønne trøje her, cyklen over stregen, ind på en 6. plads. Manden, der var den store favorit og altså sidste års vinder. Og Jørgen Leth, vi får lige øreklapperne, bøfferne tilbage på hovedet igen. Meget spidig. Ja. Og med senior i billedet, så vi siger her, Andrew Hamburger på en flot 3. plads, Müller Kasputis. Så skal vi til at se de tre trøjer blive uddelt. Men vi kan også lige sådan lave en kort konstatering, og i hvert fald, som vi har talt om, det hårdeste Tour de France i mange år. Ja, helt sikkert. Det er så tydeligt med dem, der holdt op, og det er også tydeligt, at man kan se det på den måde, rytterne kører på her de sidste dage. Og det er meget flot, at Hamburger og Rolf og Bjarne Riis alle sammen har vist stor holdbarhed og stigende form for nogens vedkommende, Rolf Sørensen specielt, her mod slutningen af et meget hårdt, meget udmarvende Tour de France. Og en Bjarne Riis, der også, efter han gik ned midt i Tour de France, samlede sig selv fantastisk godt op og kom tilbage i løbet. Og næste år ved vi jo, at han vil satse 100% på Tour de France. Her fakta de fem første i årets Tour de France, hvor Bjarne Riis sluttede som nummer 14, på Hamburger som nummer 20, lige efter Rolf Sørensen på 19. plads, og Jesper Skibby som nummer 45. Eddie Seigneur fortjent sejr efter indsatsen her på de sidste 30 km på Champs-Élysées. En mand, der har forsøgt så mange gange fra et slagent hold med kun tre ryttere tilbage. De har måttet sige farvel til Greg LeMond, til Døjva og til Ro. De giver Ro og Bortmann. For fransk punktum, 4. franske etappesejre. Men det er jo flot, at den femmandsgruppe på Hamburger, som en af dem, at de kunne holde et udbrud mod et så hårdt halsende felt, at feltet og sprinteren ikke kunne indhente det. Ja, det skyldes dels, at det var ubrudt samarbejde i kvintetten, men også stort slid på de forskellige hold, og specielt sprinterholdene, de tunge sprintere, som er kommet igennem bjergene. Og de foran os, der kører en tamari med glasøjne, han forsøgte, men her ham det lykkedes for Eddie Seigneur, der så afgjort har sat sit fingeraftryk på den 81. udgave af Tour de France, og her laver et punktum, der beskriver ham ind i annalerne. Og hollandsk TV, ja, de har også sagt, at de gerne vil bytte
fem danskere, som belgierne, fem belgier eller fem hollænder for en dansker, er de som end ved interview på Hamburger. Vi har ham i studiet i aften her fra Paris kl. 20. Og her er Champs-Élysées. Triumfbuen i baggrunden. Grand Palais til venstre. Og her til højre bag træerne ligger Élysée-palæet. Præsident Mitterrands bolig, som han er gjort lige blevet udskrevet fra hospitalet efter sin prostataoperation. Og her er en anden præsident. Han hedder Miguel Indurain. Og hans rige hedder Tour de France. 30 år blev han forrige lørdag. Hans mål er at slå alle andres rekorder i det her løb. Tror du vi også vi får ham se slå timerekorden? Det har der været tale om. Han kan ikke lide at tale om noget som helst, der ligger i fremtiden. Det er typisk for Indurain. Han er defensiv i alt, hvad han foretager sig næsten. Men her, for fjerde gang på podiet i Paris, som vinder af Tour de France. Og som de andre år venter der ham en heltemodtagelse, når han kommer hjem til Navarra. Og han siger, at han grundlagde sejren på sit hjemmearbejde, om man tror må sige, netop i egnen omkring Villarba, nær Pamplona, hvor han træner i overtrækstrøje for varmens skyld. Og her har vi endnu, lige til vi kommer ind i billedet, helt ud til venstre, manden, der har vundet Tour de France 5 gange, det Indurain her går efter. Og fakta er det 81. Tour de France. Bjarne Riis både på et tidspunkt kan vi vinde med 20 minutter, men det blev kun 5 minutter og 39 sekunder. Abdou Djabarov for tredje gang. Den grønne pointtrøje. Han vandt den i 91 og i 93. Ekspressen fra Uzbekistan, der lavede to sikre skud i år. Det var den første etape, og det var den næst sidste. Han var tæt på igen, kan man sige, her på sidste etape her på Champs-Élysées. Og det var han også så mange andre gange undervejs. Men det kiggede nøjagtigt som i dag med en gruppe, der kom afsted. Bjarne Riis, der kom afsted, og en Rolf Sørensen gruppe, der kom afsted. Og et fuldstændig opslidt politimandskab. Og her tallene for den grønne trøje, altså vinder med 43 point for en Sporada. Undskyld, det var anden og tredje pladsen, der var det imellem. Men vinder var i hvert fald Abdou Djabarov, som vi rank af det her, af bjergtrøjen. Det blev grundlagt på den store Pyrenæ-etappe frem til Lys Ardidan, hvor han kom først over Col d'Aspin, Tourmalet, var først i mål på Lys Ardidan. Og man kan sige, at dem, der har haft den trøje på tidligere, eller inden for de senere år, Rux vandt den i 88, Tønnisse i 89, de er begge udgået af løbet. Gerbuzzi, der vandt i 91-92, også ude, og 93-vinderen Rumminger også ude. Og det understreger virkelig den sejr, han har vundet på prikkerne, Varing. Det var en virkelig stor etappesejr, Lys Ardidan. Fordi den var lavet på så lang distance. Han var over tre bjergtoppe selv. Alene til sidst, efter at have skilt sig af med en udbrydergruppe. Og Rink er altså klar vinder af den trøje med næsten 1.500 point. Og samtidig er Rink også vinder af ungdomskonkurrencen. Og her skal vi se de tre første i dette års Tour de France på podiet.
Miguel Indurain i gult. Den lille Pantani så vi til højre. Løbets tredje plads, men her vinderen Miguel Indurain. Til venstre for ham, Piotr Ugromov. Og til højre, Pantani, altså en konge omgivet af to kometer, kan man næsten sige. To mænd, der virkelig har trådt sig igennem blandt de allerbedste i år. Her Piotr Ugromov med to etappesejre. Kun én blev det til Indurain. Og Pantani, ja, han er virkelig en stor, stor rytter på vej. Gennembrud over med anden plads i Italien rundt. Og altså tredje plads i Tour de France. Selvom vi savner Rominger, så afgjort tre store ryttere på podiet. Jeg synes, det er et fint, logisk resultat af det her Tour de France, sådan som slaget formede sig i sidste afsnit i Alperne. Pantani kunne, hvis han havde timet det bedre, måske have vundet et par etapper, så godt kørte han suverænt på flere bjergetapper. Men at han kommer op på tredjepladsen, er helt fantastisk godt i en første sæson. Og så spilles den spanske nationalmelodi. Og mens det sker, ja, så er der alle de spanske flag deroppe. De baskiske bliver holdt nede. Det er svært for dem at få lyden med og høre det. Det er meget svagt i baggrunden, for os i hvert fald. Men Miguel Indurain, ja, der har været stille spørgsmål, blandt andet af vores gode venner og kollegaer i Betrappe, er Indurain basker eller spanier? Selv siger Indurain, jeg er spanier. Og vi kan i hvert fald konstatere, at han for fjerde gang er vinder af Tour de France. Den rolige mester, kalder man ham også. Hans ro er virkelig hans mest i øjnefaldende kendetegn, men i år har han virkelig også sat alt på plads, når det behøves. Ja, alt på plads, det betyder Indurain vinder, nummer 2 Piotr Ugromov, nummer 3 Pantani, nummer 14 Bjarne Riis, nummer 19 Rolf Sørensen, nummer 20 Bo Hamburger og nummer 45 Jesper Skibby. Med den konstatering, de tre første i billedet her, siger Jørgen Leth og Jørgen Mader, tak for dette års Tour de France.